Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at danishclass101.com. Appetitvækker. Appetitvækker. Apple. Æble. Æble. Apricots. Aprikos. Aprikos. April. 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 Arm. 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 Arrive. Ankomme. Ankomme. Attic. Loftsrum. Loftsrum. August. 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 Autumn. Efterår. Efterår. Back door. Bagdør. Bagdør. Backbone. Ryggrad. Ryggrad. Door. Baghave. Baghave. Banana. Banan. Banan. Bandage. Plaster. Plaster. Barley. Bick. Bick. Basement. Kælder. Kælder. Bathe. Bade. Bade. Bathroom. Badeværelse. Badeværelse. Be late. Komme for sent. Komme for sent. Beard. Skæg. Skæg. Beautiful. Smuk. Smuk. Bed. Seng. Seng. Bedroom. Soveværelse. Soveværelse. Beef. Oksekød. Oksekød. Beer. Øl. Øl. To believe. Tro. Tro. Beverage. Drikkevarer. Drikkevarer. Bicycle. Cykel. Cykel. Bird. Fugl. Fugl. Birthday. Fødselsdag. Fødselsdag. Bitter. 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 Black. Sort. Sort. Black tea. Sort te. Sort te. Blackboard. Tavle. Tavle. Blog. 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 Blouse. Bluse.
Bluse. Blue. Blå. Blå. Boat. Bill. Bill. Boiling water. Kogende vand. Kogende vand. Bone. Knogle. Knogle. Book. Bow. Bow. Boutique. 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 Boyfriend. Kæreste. Kæreste. Brassiere. BH. BH. Bread. Brød. Brød. Brown. Brun. Brun. Buffet. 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 Bus. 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 Busy. Travl. Travl. Button. Knap. Knap. Buy. Købe. Købe. Cake. Kage. Kage. Call. Ringe. Ringe. Can. Kunne. Kunne. Candy. Slik. Slik. Carrots. Gulerod. Gulerod. Cash. Content. Content. Cashew nut. Cashew nut. Cashew nut. Cat. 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 Ceiling. Loft. Loft. Cell phone. Mobiltelefon. Mobiltelefon. Chair. Stol. Stol. Chalk. Kridt. Kridt. Character. Bogstav. Bogstav. Cheap. Billig. Billig. Cheek. Kind. Kind. Chef. Kok. Kok. Chicken. Kylling. Kylling. Child. Barn. Barn. Chin. Hage. Hage. Chopsticks. Spisepinde. Spisepinde. City. By. By. Class. Klasse. Klasse.
Clear sky. Skyfri. Skyfri. To clear up. Klar op. Klar op. Clerk. Kassedame. Kassedame. Closet. Skab. Skab. Cloth. Stoff. Stoff. Clothes. Tøj. Tøj. Cloudy. Skyet. Skyet. Coffee. Kaffe. Kaffe. Cold. Kold. Kold. Collar. Krave. Krave. College. Universitet. Universitet. Come. Komme. Komme. Company worker. Virksomhedsansat. Virksomhedsansat. Computer. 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 Cook. Lave mad. Lave mad. Corn. Majs. Majs. Correct. Rette. Rette. Cost. Udgift. Udgift. Country. Land. Land. Cow. Ko. Ko. Crab. Krabbe. Krabbe. Credit card. Kreditkort. Kreditkort. Cup. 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 Customer. Kunde. Kunde. Daughter. Datter. Datter. Day. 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 Debit card. Betalingskort. Betalingskort. December. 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 Department. Afdeling. Afdeling. Dessert. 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 Dictation. Diktat. Diktat. Dictionary. Ordbog. Ordbog. Dining room. Spisestue. Spisestue. Dinner. Aftensmad. Aftensmad. Director. Direktør. Direktør. Dish. Tallerken. Tallerken. Dishwasher. Opvaskemaskine. Opvaskemaskine. Do. Gør. Gør.
Doctor. Medicinsk læge. Medicinsk læge. Dog. Hund. Hund. Doorway. Døråbning. Døråbning. Downstairs. Nedenunder. Nedenunder. Draw. Tegne. Tegne. Dream. Drømme. Drømme. Dress. Kjole. Kjole. Drink. Drikke. Drikke. Drinking glass. Drikkeglas. Drikkeglas. Driver. Chauffør. Chauffør. Ear. Øre. Øre. Eat. Spise. Spise. Eat out. Spise ude. Spise ude. Eight. Otte. Otte. 18. Atten. Atten. 88. 88. 88. Elastic band. Elastic. Elastic. Elbow. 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 Electric plug. Elektrisk stik. Elektrisk stik. Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at danishclass101.com. Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde spørger en butiksassistent om noget i en bogbutik. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? Undskyld mig. Jeg vil gerne se på den bog på hylden der. Hvilken bog vil du have? Den om biler. Lige et øjeblik. Denne her? Ja, den der. Værsgo. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? En kvinde spørger en butiksassistent om noget i en bogbutik. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? Undskyld mig. Jeg vil gerne se på den bog på hylden der. Hvilken bog vil du have? Den om biler. Lige et øjeblik. Denne her? Ja, den der. Værsgo. En mand og en kvinde kigger på menuen i en restaurant. Hvad bestiller manden? Hvad bestiller du? Pizzaen ser god ud. Jeg tror, jeg tager den. Jeg fik pizza i går, så... Okay så. Hvad med burgeren? Mmm, det lyder lækkert. Den tager jeg. Hvad bestiller manden? En mand og en kvinde kigger på menuen i en restaurant.
Hvad bestiller manden? Hvad bestiller du? Pizzaen ser god ud. Jeg tror, jeg tager den. Jeg fik pizza i går, så... Okay så. Hvad med burgeren? Det lyder lækkert. Den tager jeg. En mand ringer til lægens kontor. Hvad tid skal han være ved lægens kontor senest? Goddag. Hvad kan jeg gøre for dig? Hvad tid lukker I i dag? Vi lukker klokken 18. Vær så venlig at komme inden 17:30. Okay, tak skal du have. Hvad tid skal han være ved lægens kontor senest? En mand ringer til lægens kontor. Hvad tid skal han være ved lægens kontor senest? Goddag. Hvad kan jeg gøre for dig? Hvad tid lukker I i dag? Vi lukker klokken 18. Vær så venlig at komme inden 17:30. Okay, tak skal du have. En dreng læser op fra hans dagbog. Hvad var det første, drengen gjorde i dag? Vejret var super i dag. I eftermiddags tog jeg ud og svømmede i poolen. Og om aftenen tog jeg i biografen. Jeg studerede også hele formiddagen. I dag var ikke dårlig. Hvad var det første, drengen gjorde i dag? En dreng læser op fra hans dagbog. Hvad var det første, drengen gjorde i dag? Vejret var super i dag. I eftermiddags tog jeg ud og svømmede i poolen. Og om aftenen tog jeg i biografen. Jeg studerede også hele formiddagen. I dag var ikke dårlig. En kvinde og en mand kigger på et billede. Hvilket billede kigger de på? Dette er et billede af det fodboldhold, din søn er på, ikke? Hvilken en er din søn? Ham her. Åh, han er den højeste. Jep, han er endda højere end mig. Hvilket billede kigger de på? En kvinde og en mand kigger på et billede. Hvilket billede kigger de på? Dette er et billede af det fodboldhold, din søn er på, ikke? Hvilken en er din søn? Ham her. Åh, han er den højeste. Jep, han er endda højere end mig. En mand og en kvinde taler sammen. Hvornår skal de se en film? Hvorfor ikke tage i biografen på lørdag? Jeg ville virkelig gerne, men jeg har mit deltidsjob om morgenen. Hvad tid er du færdig med dit arbejde? Jeg slutter klokken 14. Så lad os mødes på caféen klokken 15 og se en film klokken 16. Okay. Hvornår skal de se en film? En mand og en kvinde taler sammen. Hvornår skal de se en film? Hvorfor ikke tage i biografen på lørdag? Jeg ville virkelig gerne, men jeg har mit deltidsjob om morgenen. Hvad tid er du færdig med dit arbejde? Jeg slutter klokken 14. Så lad os mødes på caféen klokken 15 og se en film klokken 16. Okay. En mand taler med en butiksassistent. Hvilken skjorte vil han købe? Hvilken skjorte synes du er bedst? Den hvide eller den blå? Tja, jeg synes den blå er god. Den står godt til den grå jakke. Synes du? Men den går ikke godt med mit røde slips, gør den? Tja, ja, jeg er enig. Okay, så tager jeg den hvide, ikke den blå. Hvilken skjorte vil han købe? En mand taler med en butiksassistent. Hvilken skjorte vil han købe? Hvilken skjorte synes du er bedst? Den hvide eller den blå? Tja, jeg synes den blå er god. Den står godt til den grå jakke. Synes du? Men den går ikke godt med mit røde slips, gør den? Tja, ja, jeg er enig.
Okay, så tager jeg den hvide, ikke den blå. En mand er i en fastfoodrestaurant. Hvilket sæt bestiller han? Undskyld mig, kan jeg få det særlige burgersæt? Ja, vælg venligst mellem pomfrit eller salat. Salat, tak. Okay, hvad vil du have at drikke til? Cola, tak. Hvilket sæt bestiller han? En mand er i en fastfoodrestaurant. Hvilket sæt bestiller han? Undskyld mig, kan jeg få det særlige burgersæt? Ja, vælg venligst mellem pomfrit eller salat. Salat, tak. Okay, hvad vil du have at drikke til? Cola, tak. Underviseren er ved at lave en kage. Hvad kom underviseren i den? I dag skal vi lave en kage. Først bland smør og sukker. Derefter tilsæt 2 æg og bland det godt. Tilsæt mel og bland det forsigtigt. Sæt det i ovnen og bag i 50 minutter. Det var det. Hvad kom underviseren i den? Underviseren er ved at lave en kage. Hvad kom underviseren i den? I dag skal vi lave en kage. Først bland smør og sukker. Derefter tilsæt 2 æg og bland det godt. Tilsæt mel og bland det forsigtigt. Sæt det i ovnen og bag i 50 minutter. Det var det. En mand og en kvinde taler sammen. Hvad vil de gøre først? Hvad vil du lave i dag? Jeg vil gerne ud og se en film. Okay, jeg vil se en baseballkamp på tv. Jeg vil også gerne ud og handle. Baseballkampen starter kl. 13. Okay, så lad os se filmen, og derefter kan du se kampen. I orden. Så tager vi ud og handler i aften. Hvad vil de gøre først? En mand og en kvinde taler sammen. Hvad vil de gøre først? Hvad vil du lave i dag? Jeg vil gerne ud og se en film. Okay, jeg vil se en baseballkamp på tv. Jeg vil også gerne ud og handle. Baseballkampen starter kl. 13. Okay, så lad os se filmen, og derefter kan du se kampen. I orden. Så tager vi ud og handler i aften. En lærer og en elev taler sammen. Hvornår skal eleven komme til lærerens kontor? Jeg kunne ikke forstå alt i dagens time. Okay. Har du nogle spørgsmål? Ja, jeg har en del. Har du tid nu? Jeg har lidt travlt lige nu. Kom til mit kontor i eftermiddag. Jeg er der fra kl. 13 til kl. 16. Okay, jeg kommer kl. 14. Hvornår skal eleven komme til lærerens kontor? En lærer og en elev taler sammen. Hvornår skal eleven komme til lærerens kontor? Jeg kunne ikke forstå alt i dagens time. Okay. Har du nogle spørgsmål? Ja, jeg har en del. Har du tid nu? Jeg har lidt travlt lige nu. Kom til mit kontor i eftermiddag. Jeg er der fra kl. 13 til kl. 16. Okay. Jeg kommer kl. 14. En kvinde skal til at have frokost på en restaurant. Hvad bestiller hun? Vil du have kaffe eller dessert efter måltidet? Hvilke desserter har I? Vi har budding eller æbletærte. Faktisk så vil jeg bare have kaffe, tak. Vil du have sukker og mælk til? Mælk, tak. Hvad bestiller hun? En kvinde skal til at have frokost på en restaurant. Hvad bestiller hun? Vil du have kaffe eller dessert efter måltidet? Hvilke desserter har I? Vi har budding eller æbletærte. Faktisk så vil jeg bare have kaffe, tak. Vil du have sukker og mælk til? Mælk, tak. En kvinde venter på en mand. Hvor vil kvinden vente? Hej, jeg beklager, men jeg kommer til at blive 30 minutter forsinket. Okay, jeg vil vente på dig i caféen. Caféen?
Hvor ligger den? Den ligger ved siden af boghandlen. Der er et bageri tværs over for den. Okay. Hvor vil kvinden vente? En kvinde venter på en mand. Hvor vil kvinden vente? Hej, jeg beklager, men jeg kommer til at blive 30 minutter forsinket. Okay, jeg vil vente på dig i caféen. Caféen? Hvor ligger den? Den ligger ved siden af boghandlen. Der er et bageri tværs over for den. Okay. En mand og en kvinde taler sammen. Hvad ender kvinden med at gøre i sommerferien? Har du allerede planlagt din sommerferie? Ikke endnu. Jeg tænkte på enten at tage til havet eller i bjergene. Jeg skal til havet med mine venner. Vi skal surfe. Det lyder dejligt. Hvorfor tager du ikke med os? Det ville være fedt. Okay, jeg tager med jer. Hvad ender kvinden med at gøre i sommerferien? En mand og en kvinde taler sammen. Hvad ender kvinden med at gøre i sommerferien? Har du allerede planlagt din sommerferie? Ikke endnu. Jeg tænkte på enten at tage til havet eller i bjergene. Jeg skal til havet med mine venner. Vi skal surfe. Det lyder dejligt. Hvorfor tager du ikke med os? Det ville være fedt. Okay, jeg tager med jer. En mand og en kvinde taler sammen. Hvad spiste kvinden til morgenmad? Jeg er sulten. Spiste du morgenmad? Ja, jeg gjorde, men jeg fik kun lidt. Hvad fik du at spise? Jeg fik yoghurt og kaffe. Det er for lidt. Du burde have brød eller frugt til. Hvad spiste kvinden til morgenmad? En mand og en kvinde taler sammen. Hvad spiste kvinden til morgenmad? Jeg er sulten. Spiste du morgenmad? Ja, jeg gjorde, men jeg fik kun lidt. Hvad fik du at spise? Jeg fik yoghurt og kaffe. Det er for lidt. Du burde have brød eller frugt til. Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde er i et stormagasin. Hvilken sal tager hun op på? Undskyld mig. Hvor er børnetøjet? Det er på 5. og 6. sal. Har I også babytøj? Ja, vi har en del babytøj på 6. sal. Tusind tak. Jeg tager dig op og kigger. Hvilken sal tager hun op på? En kvinde er i et stormagasin. Hvilken sal tager hun op på? Undskyld mig. Hvor er børnetøjet? Det er på 5. og 6. sal. Har I også babytøj? Ja, vi har en del babytøj på 6. sal. Tusind tak. Jeg tager dig op og kigger. En mand og en kvinde snakker sammen. Hvor gammel er manden nu? Du har fødselsdag meget snart. Ja, i overmorgen. Hvor gammel bliver du? Jeg bliver 60 år gammel. Tillykke. Lad os fejre det. Tusind tak. Jeg er meget taknemmelig. Hvor gammel er manden nu? En mand og en kvinde snakker sammen. Hvor gammel er manden nu? Du har fødselsdag meget snart. Ja, i overmorgen. Hvor gammel bliver du? Jeg bliver 60 år gammel. Tillykke. Lad os fejre det. Tusind tak. Jeg er meget taknemmelig. En kvinde leder efter tøj i en butik. Hvad køber hun? Jeg kan både lide den blå og den hvide nederdel. Ja, den hvide nederdel sælger godt. Den blå er en lille smule dyr. Nå ja, men den klæder dig. Jeg har ikke råd til dem begge. Jeg køber den hvide. Okay, tusind tak. Hvad køber hun? En kvinde leder efter tøj i en butik. Hvad køber hun? Jeg kan både lide den blå og den hvide nederdel.
Ja, den hvide nederdel sælger godt. Den blå er en lille smule dyr. Nå ja, men den klæder dig. Jeg har ikke råd til dem begge. Jeg køber den hvide. Okay, tusind tak. En mand og en kvinde snakker sammen. Hvor mange mennesker i alt kommer til festen? Festen finder sted i morgen. Hvem kommer til festen? Vi to. To af mine venner og læreren. Det giver 5. Og læreren kommer med sin kone. Okay. Hvor mange mennesker i alt kommer til festen? En mand og en kvinde snakker sammen. Hvor mange mennesker i alt kommer til festen? Festen finder sted i morgen. Hvem kommer til festen? Vi to. To af mine venner og læreren. Det giver 5. Og læreren kommer med sin kone. Okay. En kvinde har købt en seng. Hvor vil hun stille den? Denne seng er stor. Ja, jeg kan ikke stille den ved døren. Lad os stille den i den ene ende af værelset. Skal vi stille den i midten? Nej, lad os stille den i hjørnet. Okay, det lyder godt. Kan du hjælpe mig med at løfte den? Hvor vil hun stille den? En kvinde har købt en seng. Hvor vil hun stille den? Denne seng er stor. Ja, jeg kan ikke stille den ved døren. Lad os stille den i den ene ende af værelset. Skal vi stille den i midten? Nej, lad os stille den i hjørnet. Okay, det lyder godt. Kan du hjælpe mig med at løfte den? En lærer taler til eleverne. Hvad skal eleverne medbringe? I morgen skal vi på et museum. Medbring en kuglepen og en notesbog og noget at drikke. Vi spiser frokost på museets restaurant, så I behøver ikke at medbringe sandwicher. Hvad med en paraply? Det kan være, at det regner. Vær venlig at medbringe en. Okay. Hvad skal eleverne medbringe? En lærer taler til eleverne. Hvad skal eleverne medbringe? I morgen skal vi på et museum. Medbring en kuglepen og en notesbog og noget at drikke. Vi spiser frokost på museets restaurant, så I behøver ikke at medbringe sandwicher. Hvad med en paraply? Det kan være, at det regner. Vær venlig at medbringe en. Okay. En mand og en kvinde snakker sammen. Hvornår skal de have en massage? Min ven har lige åbnet en ny massageklinik. En massageklinik? Jeg vil gerne derhen. Har du tid på lørdag? På lørdag er jeg optaget. Hvad med søndag? Stedet er lukket om søndagen. Hvad med fredag så? Okay. Hvornår skal de have en massage? En mand og en kvinde snakker sammen. Hvornår skal de have en massage? Min ven har lige åbnet en ny massageklinik. En massageklinik? Jeg vil gerne derhen. Har du tid på lørdag? På lørdag er jeg optaget. Hvad med søndag? Stedet er lukket om søndagen. Hvad med fredag så? Okay. En kvinde snakker med en butiksassistent. Hvilken sal tager kvinden op på nu? Undskyld mig, hvor er dametøjet? På 3., 4. og 5. sal. På hvilken en har I frakker? På 4. sal. Elevatoren er derovre. På 4. sal? Tak. Hvilken sal tager kvinden op på nu? En kvinde snakker med en butiksassistent. Hvilken sal tager kvinden op på nu? Undskyld mig, hvor er dametøjet? På 3., 4. og 5. sal. På hvilken en har I frakker? På 4. sal. Elevatoren er derovre. På 4. sal? Tak. En mand og en kvinde snakker sammen. Hvor er nøglen? Hvor er nøglen til lejligheden? Jeg efterlod den på bordet. Den er der ikke. Prøv under bordet. Ingenting. Den er heller ikke i lommen. Åh, den var i min taske. Hvor er nøglen? En mand og en kvinde snakker sammen. Hvor er nøglen?
Hvor er nøglen til lejligheden? Jeg efterlod den på bordet. Den er der ikke. Prøv under bordet. Ingenting. Den er heller ikke i lommen. Åh, den var i min taske. Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at danishclass101.com. Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand leder efter en fødselsdagsgave til sin kone i en smykkeforretning. Hvilken halskæde vil han købe? Kan jeg hjælpe dem? Jeg leder efter en fødselsdagsgave til min kone. Hvad kan du anbefale? Lad mig se. Hvad med denne halskæde? Den ser lidt lang ud. Hvad med dem herover? Vi har en med et blomstervedhæng og en anden med et hjerte. Jeg leder efter noget en smule mere sofistikeret. Hvor meget koster denne perlehalskæde herover? Den koster 25.000 kroner. Det er for dyrt. Okay, jeg tager den første. Selvfølgelig. Værsgo. Hvilken halskæde vil han købe? En mand leder efter en fødselsdagsgave til sin kone i en smykkeforretning. Hvilken halskæde vil han købe? Kan jeg hjælpe dem? Jeg leder efter en fødselsdagsgave til min kone. Hvad kan du anbefale? Lad mig se. Hvad med denne halskæde? Den ser lidt lang ud. Hvad med dem herover? Vi har en med et blomstervedhæng og en anden med et hjerte. Jeg leder efter noget en smule mere sofistikeret. Hvor meget koster denne perlehalskæde herover? Den koster 25.000 kroner. Det er for dyrt. Okay, jeg tager den første. Selvfølgelig. Værsgo. En mand og en kvinde snakker om printerne i et kontor. Hvor er den gamle printer? Hvor skal vi gøre af den nye printer? Jeg synes, vi skal stille den, hvor den gamle står nu. Men den gamle virker stadigvæk. Vi vil fortsat bruge den. Okay, så vi kan ikke stille den nye der? Ja, desværre. Det kunne være rart at have den nye på reolen ved siden af døren, men der er kun plads til én printer der. Okay, så synes jeg, at vi skal stille den i den anden side af rummet. God idé. Hvad med ved siden af vinduet? Det lyder godt. Hvor er den gamle printer? En mand og en kvinde snakker om printerne i et kontor. Hvor er den gamle printer? Hvor skal vi gøre af den nye printer? Jeg synes, vi skal stille den, hvor den gamle står nu. Men den gamle virker stadigvæk. Vi vil fortsat bruge den. Okay, så vi kan ikke stille den nye der? Ja, desværre. Det kunne være rart at have den nye på reolen ved siden af døren. Men der er kun plads til én printer der. Okay, så synes jeg, at vi skal stille den i den anden side af rummet. God idé. Hvad med ved siden af vinduet? Det lyder godt. En mand taler med sin kone over telefonen. Hvad skal han købe? Hej, jeg er på vej hjem nu. Okay, gider du at købe noget på vejen? Ja da. Hvad vil du have, jeg skal købe? Vi skal bruge noget mælk og brød til morgenmaden i morgen. Mælk og brød? Okay. Hvor mange kartoner mælk? En burde være nok. Ellers andet? Et øjeblik. Lad mig se, om vi har smør. Fint. Vi har noget.
Det er godt. Har vi flere øl tilbage? Ja, vi har stadig nogle dåser. Okay, så vi har ikke brug for at købe nogle lige nu. Jep, det var alt. Tak. Hvad skal han købe? En mand taler med sin kone over telefonen. Hvad skal han købe? Hej, jeg er på vej hjem nu. Okay, gider du at købe noget på vejen? Ja da. Hvad vil du have, jeg skal købe? Vi skal bruge noget mælk og brød til morgenmaden i morgen. Mælk og brød? Okay. Hvor mange kartoner mælk? En burde være nok. Ellers andet? Et øjeblik. Lad mig se, om vi har smør. Fint. Vi har noget. Det er godt. Har vi flere øl tilbage? Ja, vi har stadig nogle dåser. Okay, så vi har ikke brug for at købe nogle lige nu. Jep, det var alt. Tak. Du lytter til vejrudsigten. Hvad er prognosen? Vi har solskinsvejr hele morgenen igennem. Om eftermiddagen vil det dog blive overskyet, og det vil regne hen på aftenen. Regnen vil fortsætte igennem natten til hen på de tidlige morgentimer, hvor solen endnu engang vil komme frem. Hvad er prognosen? Du lytter til vejrudsigten. Hvad er prognosen? Vi har solskinsvejr hele morgenen igennem. Om eftermiddagen vil det dog blive overskyet, og det vil regne hen på aftenen. Regnen vil fortsætte igennem natten til hen på de tidlige morgentimer, hvor solen endnu engang vil komme frem. En mand og en kvinde taler om designet på firmaets visitkort. Hvilket design besluttede de sig for? Vi har fået nogle nye designmuligheder til visitkortet. Hvilken synes du er bedst? Lad mig se. Jeg synes, firmanavnet burde være større. Okay, en af dem her så. Ja, jeg kan lide dem, fordi firmanavnet er stort og i toppen. En af dem har plads til et billede. Hvad synes du? Jeg synes, det gør teksten en smule for lille. Ja, teksten kan være en smule svær at læse med billedet. Okay, så lad os tage den anden. Hvilket design besluttede de sig for? En mand og en kvinde taler om designet på firmaets visitkort. Hvilket design besluttede de sig for? Vi har fået nogle nye designmuligheder til visitkortet. Hvilken synes du er bedst? Lad mig se. Jeg synes, firmanavnet burde være større. Okay, en af dem her så. Ja, jeg kan lide dem, fordi firmanavnet er stort og i toppen. En af dem har plads til et billede. Hvad synes du? Jeg synes, det gør teksten en smule for lille. Ja, teksten kan være en smule svær at læse med billedet. Okay, så lad os tage den anden. En kvinde spørger en mand, hvor busstoppestedet er. Hvor er busstoppestedet? Undskyld mig, ved du, om der er et busstoppested i nærheden? Ja, gå lige ud og drej til højre i det andet lyskryds. Derefter drej til venstre på hjørnet af bogbutikken, og du kan se en bank. Busstoppestedet er foran banken. Okay, mange tak. Hvor er busstoppestedet? En kvinde spørger en mand, hvor busstoppestedet er. Hvor er busstoppestedet? Undskyld mig, ved du, om der er et busstoppested i nærheden? Ja, gå lige ud og drej til højre i det andet lyskryds. Derefter drej til venstre på hjørnet af bogbutikken, og du kan se en bank. Busstoppestedet er foran banken. Okay, mange tak. En kvinde taler med sin chef.
Hvad vil de drikke til mødet? Vi skal have et møde med Michael fra vores kontor i New York i eftermiddag. Ved du, om der er nogle drikkevarer tilbage? Vi har noget kaffe. Michael drikker ikke kaffe. Har vi noget vand på flaske? Ja, jeg tror, der er stadig noget tilbage. Fantastisk. Meget godt. Vil du have noget? Jeg tager det samme tak. Hvad vil de drikke til mødet? En kvinde taler med sin chef. Hvad vil de drikke til mødet? Vi skal have et møde med Michael fra vores kontor i New York i eftermiddag. Ved du, om der er nogle drikkevarer tilbage? Vi har noget kaffe. Michael drikker ikke kaffe. Har vi noget vand på flaske? Ja, jeg tror, der er stadig noget tilbage. Fantastisk. Meget godt. Vil du have noget? Jeg tager det samme tak. En kvinde taler med butikspersonalet. Hvilken computer er hun kommet for at købe? Undskyld mig. Jeg leder efter en rigtig let computer. Okay. Hvad med den her? Den er meget flad og let. Den ser god ud. Kan du se DVD'er på den computer? Jeg er bange for, at det kan du ikke. Du kan se DVD'er på den der, men den er en smule større og tungere. Ja. Den er for tung. Jeg køber den første. Mange tak. Du kan vælge mellem hvid, sort eller sølv. Jeg vil have den i sort. Hvilken computer er hun kommet for at købe? En kvinde taler med butikspersonalet. Hvilken computer er hun kommet for at købe? Undskyld mig. Jeg leder efter en rigtig let computer. Okay. Hvad med den her? Den er meget flad og let. Den ser god ud. Kan du se DVD'er på den computer? Jeg er bange for, at det kan du ikke. Du kan se DVD'er på den der, men den er en smule større og tungere. Ja. Den er for tung. Jeg køber den første. Mange tak. Du kan vælge mellem hvid, sort eller sølv. Jeg vil have den i sort. En mand taler med en kvinde omkring hans rejseprogram. Hvornår kommer han hjem? Du tager på en rejse i næste uge, gør du ikke? Ja, jeg tager til Chicago på tirsdag. Jeg skal være der i 2 nætter. Så tager du til Taipei? Ja, jeg tager til Taipei på torsdag og bliver der en nat, og så kommer jeg hjem igen. Så du kan deltage i møde på lørdag, ikke? Ja, det kan jeg. Hvornår kommer han hjem? En mand taler med en kvinde omkring hans rejseprogram. Hvornår kommer han hjem? Du tager på en rejse i næste uge, gør du ikke? Ja, jeg tager til Chicago på tirsdag. Jeg skal være der i 2 nætter. Så tager du til Taipei? Ja, jeg tager til Taipei på torsdag og bliver der en nat, og så kommer jeg hjem igen. Så du kan deltage i møde på lørdag, ikke? Ja, det kan jeg. En mand bestiller en pizza over telefonen. Hvad bestiller han? Tak for deres opkald. Det er pizzastation. Hej. Kan jeg få en hvidløg tomatpizza? En hvidløg tomatpizza. Okay. Hvilken størrelse? Stor, tak. Og venligst skal jeg den i 8 stykker. Selvfølgelig. Ellers andet? Ja. Jeg vil gerne have 4 grissini og 2 dåse cola. Okay. Vi vil være der om cirka 40 minutter. Hvad bestiller han? En mand bestiller en pizza over telefonen. Hvad bestiller han? Tak for deres opkald. Det er pizzastation. Hej. Kan jeg få en hvidløg tomatpizza? En hvidløg tomatpizza. Okay. Hvilken størrelse? Stor, tak. Og venligst skal jeg den i 8 stykker. Selvfølgelig. Ellers andet? Ja. Jeg vil gerne have 4 grissini og 2 dåse cola. Okay. Vi vil være der om cirka 40 minutter. En mand ringer til en restaurant over telefonen. Hvad tid lukker restauranten? Undskyld mig. Hvor sent har I åbent til?
Vi har åbent indtil klokken 23, men sidste bestilling er klokken 22. Åh, godt. Jeg troede allerede, I var lukket, fordi det er så sent. Vi plejede at lukke klokken 22, men vi har udvidet åbningstiden. Åh, okay. Men vi lukker restauranten klokken 21 om søndagen. Okay, forstået. Hvad tid lukker restauranten? En mand ringer til en restaurant over telefonen. Hvad tid lukker restauranten? Undskyld mig, hvor sent har I åbent til? Vi har åbent indtil klokken 23, men sidste bestilling er klokken 22. Åh, godt. Jeg troede allerede, I var lukket, fordi det er så sent. Vi plejede at lukke klokken 22, men vi har udvidet åbningstiden. Åh, okay. Men vi lukker restauranten klokken 21 om søndagen. Okay, forstået. En mand og en kone er ved at shoppe på nettet. Hvornår vil støvsugeren blive leveret? Hey, hvad synes du om denne støvsuger? Jeg synes, den ser pæn ud. Vil du bestille den? Ja, det vil jeg. Det tager 3-4 dage for at få den leveret. Vi burde specificere datoen. Hvad med på lørdag? Vi skal spille tennis tidlig lørdag morgen. Åh, det er rigtigt. Så er søndag bedre. Okay. Det skriver jeg. Hey, glem nu ikke at komme tidligt hjem fredag, fordi vi skal tidligt afsted på lørdag. Ja, ja. Hvornår vil støvsugeren blive leveret? En mand og en kone er ved at shoppe på nettet. Hvornår vil støvsugeren blive leveret? Hey, hvad synes du om denne støvsuger? Jeg synes, den ser pæn ud. Vil du bestille den? Ja, det vil jeg. Det tager 3-4 dage for at få den leveret. Vi burde specificere datoen. Hvad med på lørdag? Vi skal spille tennis tidlig lørdag morgen. Åh, det er rigtigt. Så er søndag bedre. Okay, det skriver jeg. Hey, glem nu ikke at komme tidligt hjem fredag, fordi vi skal tidligt afsted på lørdag. Ja, ja. En kvinde og en læge taler sammen. Hvilke og hvor mange lægemidler bliver hun nødt til at tage hver dag? Okay, jeg vil give dig 3 slags medicin. Venligst tag dem efter aftensmaden hver dag. Okay. Du skal tage 2 af de runde piller, 1 kapsel og 1 dosis af den pulverformede medicin ad gangen. Okay. Jeg giver dig nok til 3 dage. Venligst kom igen, hvis du ikke har fået det bedre efter 3 dage. Ja, tusind tak. God bedring. Hvilke og hvor mange lægemidler bliver hun nødt til at tage hver dag? En kvinde og en læge taler sammen. Hvilke og hvor mange lægemidler bliver hun nødt til at tage hver dag? Okay, jeg vil give dig 3 slags medicin. Venligst tag dem efter aftensmaden hver dag. Okay. Du skal tage 2 af de runde piller, 1 kapsel og 1 dosis af den pulverformede medicin ad gangen. Okay. Jeg giver dig nok til 3 dage. Venligst kom igen, hvis du ikke har fået det bedre efter 3 dage. Ja, tusind tak. God bedring. En mand og en kvinde taler sammen. Hvem bor manden sammen med? Hvorfor kommer du ikke forbi mit hus en dag? Jo, tak. Men jeg føler mig en smule nervøs. Jeg vil gerne vide lidt om din familie, før jeg møder dem. Selvfølgelig. Min far er kontorarbejder, og hans hobby er at fiske. Min mor er hjemmegående, og hun er god til at lave mad. Har du nogle søskende? Ja, jeg har en ældre søster og en yngre bror. Min søster er gift og bor i udlandet. Min bror er gymnasieelev. Du har en dejlig familie. Jeg vil elske at mødes og tale med dem. Hvem bor manden sammen med? En mand og en kvinde taler sammen. Hvem bor manden sammen med? Hvorfor kommer du ikke forbi mit hus en dag? Jo, tak. Men jeg føler mig en smule nervøs. Jeg vil gerne vide lidt om din familie, før jeg møder dem. Selvfølgelig. Min far er kontorarbejder, og hans hobby er at fiske. Min mor er hjemmegående, og hun er god til at lave mad. Har du nogle søskende? Ja, jeg har en ældre søster og en yngre bror. Min søster er gift og bor i udlandet.
Min bror er gymnasieelev. Du har en dejlig familie. Jeg vil elske at mødes og tale med dem. En mand er i en brilleforretning. I hvilket par briller vælger han? Hej. Leder du efter et par briller? Ja, mine øjne har været ret slemme på det sidste. Jeg ser. Foretrækker du samme model, som du har nu? Tja, jeg har brugt firkantede briller i lang tid, så jeg vil gerne prøve en anden model. Selvfølgelig. Hvem er disse runde nogen? Jeg synes ikke, de passer til mit ansigt. Jeg tager bare den samme form som mine nuværende briller. Har du nogle med sorte rammer? Bestemt. Hvad med de her? Ja, jeg kan lide den. Jeg tager den. I hvilket par briller vælger han? En mand er i en brilleforretning. I hvilket par briller vælger han? Hej. Leder du efter et par briller? Ja, mine øjne har været ret slemme på det sidste. Jeg ser. Foretrækker du samme model, som du har nu? Tja, jeg har brugt firkantede briller i lang tid, så jeg vil gerne prøve en anden model. Selvfølgelig. Hvem er disse runde nogen? Jeg synes ikke, de passer til mit ansigt. Jeg tager bare den samme form som mine nuværende briller. Har du nogle med sorte rammer? Bestemt. Hvem er de her? Ja, jeg kan lide den. Jeg tager den. En mand taler over telefonen med sin tandlæge. Hvornår skal han til tandlægen? Jeg er ked af det, men vil du være venlig at aflyse min tid i dag? Ja da. Vil du gerne ændre den til en anden dag? Ja, hvad med nu på lørdag? Jeg foretrækker om morgenen. Jeg er bange for, at denne lørdag er fuldt booket. Dog kan vi sætte dig på til næste lørdag. Det er en smule for langt fra i dag. Hvad med sen eftermiddag på torsdag? Ja, vi har ledige tider kl. 17 og kl. 18. Javel, så kl. 18, tak. Okay, ingen problem. Hvornår skal han til tandlægen? En mand taler over telefonen med sin tandlæge. Hvornår skal han til tandlægen? Jeg er ked af det, men vil du være venlig at aflyse min tid i dag? Ja da. Vil du gerne ændre den til en anden dag? Ja, hvad med nu på lørdag? Jeg foretrækker om morgenen. Jeg er bange for, at denne lørdag er fuldt booket. Dog kan vi sætte dig på til næste lørdag. Det er en smule for langt fra i dag. Hvad med sen eftermiddag på torsdag? Ja, vi har ledige tider kl. 17 og kl. 18. Javel, så kl. 18, tak. Okay, ingen problem. En kvinde skal besøge en vens lejlighed. Hvad er hendes vens lejlighedsnummer? Jeg glæder mig til festen på lørdag. Også mig. Kan du komme kl. 12? Ja, din lejlighed er nummer 1018. Er det ikke? Ja, det er rigtigt. Lejlighedskomplekset består af 2 bygninger, øst og vest. Min lejlighed er 1018 i østbygningen. Okay. Ring til mig, hvis du har brug for hjælp. Det gør jeg. Tak. Hvad er hendes vens lejlighedsnummer? En kvinde skal besøge en vens lejlighed. Hvad er hendes vens lejlighedsnummer? Jeg glæder mig til festen på lørdag. Også mig. Kan du komme kl. 12? Ja. Din lejlighed er nummer 1018. Er det ikke? Ja, det er rigtigt. Lejlighedskomplekset består af 2 bygninger, øst og vest. Min lejlighed er 1018 i østbygningen. Okay. Ring til mig, hvis du har brug for hjælp. Det gør jeg. Tak. En mand er ved at leje nogle DVD'er. Hvor mange DVD'er lejer han? Hej, kan jeg hjælpe dig? Jeg vil gerne leje de her DVD'er, tak. 3 i alt. Du kan få rabat, hvis du lejer 5. Det siger du ikke. Men jeg har ikke tid til at se så mange, så jeg tager bare 3. Vi tilbyder en særlig rabat lige nu, og du kan have dem en uge længere. Virkelig? Ok, så lad mig hente 2 mere. Hvor mange DVD'er lejer han? En mand er ved at leje nogle DVD'er. Hvor mange DVD'er lejer han? Hej, kan jeg hjælpe dig?
Jeg vil gerne leje de her DVD'er, tak. 3 i alt. Du kan få rabat, hvis du leger 5. Det siger du ikke. Men jeg har ikke tid til at se så mange, så jeg tager bare 3. Vi tilbyder en særlig rabat lige nu, og du kan have dem en uge længere. Virkelig? Ok, så lad mig hente 2 mere. En mand og en kvinde snakker sammen. Hvilket ur kigger de på, og hvad er klokken? Ved du, hvad klokken er? Beklager, jeg har glemt mit ur i dag. Javel. Jeg er bekymret for, om vi kan nå til toget eller ej. Åh, der er et ur ved indgangen til stationen. Godt. Åh nej, toget kommer om 5 minutter. Det er toget klokken 10, ikke? Ja, vi må hellere skynde os. Hvilket ur kigger de på, og hvad er klokken? En mand og en kvinde snakker sammen. Hvilket ur kigger de på, og hvad er klokken? Ved du, hvad klokken er? Beklager, jeg har glemt mit ur i dag. Javel. Jeg er bekymret for, om vi kan nå til toget eller ej. Åh, der er et ur ved indgangen til stationen. Godt. Åh nej, toget kommer om 5 minutter. Det er toget klokken 10, ikke? Ja, vi må hellere skynde os. En mand er ved at vælge sin plads i flyet. Hvor er hans plads? Har I nogen ledige pladser på flyet i morgen aften? Lige et øjeblik, tak. Er det til økonomiklassen? Ja. Tak fordi du ventede. Ja, vi har stadig nogle ledige pladser. Godt. Jeg vil gerne have en gangplads, tak. Jeg er bange for, at alle gangpladserne er væk. Javel, men jeg vil helst ikke sidde i midten. Vil du gerne have en vinduesplads så? Ja, tak. Hvor er hans plads? En mand er ved at vælge sin plads i flyet. Hvor er hans plads? Har I nogen ledige pladser på flyet i morgen aften? Lige et øjeblik, tak. Er det til økonomiklassen? Ja. Tak fordi du ventede. Ja, vi har stadig nogle ledige pladser. Godt. Jeg vil gerne have en gangplads, tak. Jeg er bange for, at alle gangpladserne er væk. Javel, men jeg vil helst ikke sidde i midten. Vil du gerne have en vinduesplads så? Ja, tak. Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at danishclass101.com. Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Et ægtepar kigger på nogle grundplaner. Hvilken lejlighed vælger de? Hvad med denne her? Den har en dejlig stor stue. Jeg kan godt lide en stor stue, men jeg vil gerne have en parkeringsplads. Lad os se. Hvad med denne her? Ja, den er fin. Skal vi tage den? Lige et øjeblik. Er skabet ikke lidt for småt? Godt set. Det virker ikke, som om der er en, der er perfekt. Hov, vent. Hvad med den her? Den har alt, hvad vi har brug for, ikke? Og skabet er også rimelig stort. Lad os tage den. Okay. Hvilken lejlighed vælger de? Et ægtepar kigger på nogle grundplaner. Hvilken lejlighed vælger de? Hvad med denne her? Den har en dejlig stor stue. Jeg kan godt lide en stor stue, men jeg vil gerne have en parkeringsplads. Lad os se. Hvad med denne her? Ja, den er fin. Skal vi tage den? Lige et øjeblik. Er skabet ikke lidt for småt? Godt set. Det virker ikke, som om der er en, der er perfekt. Hov, vent. Hvad med den her? Den har alt, hvad vi har brug for, ikke? Og skabet er også rimelig stort. Lad os tage den. Okay. En mand er ved at lave en reservation på et hotel. Hvilket værelse kommer han til at bo i? Seaside Hotel, hvad kan I hjælpe dem med? Hej, jeg vil gerne overnatte en nat fra den 22. september. Ja, så gerne.
En nat fra den 22. september. Til hvor mange? 2. Skal det være et ryger- eller ikke-rygerværelse? Ikke ryger. Det eneste ikke-rygerværelse ledigt den dag er med udsigt mod bjerget. Er det okay? Jeg havde håbet på et værelse med havudsigt. Desværre, men det eneste havudsigtværelse ledigt den dag er et rygerværelse. Jeg ser, er der et ikke-ryger havudsigtsværelse ledigt den 23. september? Ja, der er. Okay, vi tager den 23. september. Hvilket værelse kommer han til at bo i? En mand er ved at lave en reservation på et hotel. Hvilket værelse kommer han til at bo i? Seaside Hotel, hvad kan I hjælpe dem med? Hej, jeg vil gerne overnatte en nat fra den 22. september. Ja, så gerne. En nat fra den 22. september. Til hvor mange? 2. Skal det være et ryger- eller ikke-rygerværelse? Ikke ryger. Det eneste ikke-rygerværelse ledigt den dag er med udsigt mod bjerget. Er det okay? Jeg havde håbet på et værelse med havudsigt. Desværre, men det eneste havudsigtværelse ledigt den dag er et rygerværelse. Jeg ser, er der et ikke-ryger havudsigtsværelse ledigt den 23. september? Ja, der er. Okay, vi tager den 23. september. En kvinde taler med sin frisør. Hvordan vil hun gerne ændre sin frisyre? Hej, hvordan kan jeg hjælpe dig? Hej, jeg har en reservation kl. 15 under Hansen. Ah ja, velkommen frøken Hansen. Denne vej. Hvad kan jeg gøre for dig i dag? Jeg vil gerne ændre min frisyre en smule. Okay, hvilken længde kunne du tænke dig? Omkring skulderlængde. Okay, hvad med pandehåret? Behold pandehåret. Del på midten eller på siden? Til siden en smule. Hvilken side? Måske lidt til venstre fra midten. Forstået. Lad os starte med at vaske håret. Denne vej. Hvordan vil hun gerne ændre sin frisyre? En kvinde taler med sin frisør. Hvordan vil hun gerne ændre sin frisyre? Hej, hvordan kan jeg hjælpe dig? Hej, jeg har en reservation kl. 15 under Hansen. Ah ja, velkommen frøken Hansen. Denne vej. Hvad kan jeg gøre for dig i dag? Jeg vil gerne ændre min frisyre en smule. Okay, hvilken længde kunne du tænke dig? Omkring skulderlængde. Okay, hvad med pandehåret? Behold pandehåret. Del på midten eller på siden? Til siden en smule. Hvilken side? Måske lidt til venstre fra midten. Forstået. Lad os starte med at vaske håret. Denne vej. En mandlig og en kvindelig studerende kigger på jobannoncer. Hvilket arbejde vil den kvindelige studerende søge? Hey, hvad synes du om det her arbejde? Timelønnen er ret høj. Ja, lønnen ser god ud, men kunne du virkelig klare en avisrute? Selvfølgelig. Jeg er god til at cykle, men jeg er bekymret for at vågne så tidligt. Hvad med den her? Lønnen er ikke så høj, men du kan arbejde 2 eller 3 dage om ugen og starte med at arbejde om aftenen. Nå, den her. Kassedame i et supermarked. Det ville være godt at kunne arbejde efter skole. Denne her til en café kunne også være godt. Åh ja, jeg elsker det sted. Og det er på vej til skolen. Ikke dårligt, hva'? Hvilken en skal jeg søge? Hvilke 2 er det imellem? Caféen og avisruten? Ja, lønnen på avisruten er virkelig god. Okay, jeg har besluttet mig. Jeg tror bare, jeg er nødt til at stå tidligt op. Hvilket arbejde vil den kvindelige studerende søge? En mandlig og en kvindelig studerende kigger på jobannoncer. Hvilket arbejde vil den kvindelige studerende søge? Hey, hvad synes du om det her arbejde?
Timelønnen er ret høj. Ja, lønnen ser god ud, men kunne du virkelig klare en avisrute? Selvfølgelig. Jeg er god til at cykle, men jeg er bekymret for at vågne så tidligt. Hvad med den her? Lønnen er ikke så høj, men du kan arbejde 2 eller 3 dage om ugen og starte med at arbejde om aftenen. Nå, den her. Kassedame i et supermarked. Det ville være godt at kunne arbejde efter skole. Denne her til en café kunne også være godt. Åh ja, jeg elsker det sted. Og det er på vej til skolen. Ikke dårligt, hva'? Hvilken en skal jeg søge? Hvilke 2 er det imellem? Caféen og avisruten? Ja, lønnen på avisruten er virkelig god. Okay, jeg har besluttet mig. Jeg tror bare, jeg er nødt til at stå tidligt op. En kvinde er ved at prøve en kjole og taler med en butiksassistent. Hvilken kjole vil hun købe? Den klæder dem godt, og den passer perfekt. Ja, den passer, men jeg plejer ikke at bruge så stærke farver. Jeg er ikke vant til denne type mønster. Jeg synes, de ser fantastiske ud. Ja, stadigvæk. Det vil tage noget mod fra min side at tage den på. Hvad med denne kjole så? Mønstret er meget mere reserveret, så det vil ikke føles så prangende. Det er rigtigt. Lad mig prøve den. Ja, så gerne. Hvad synes de, frue? Denne her passer mig meget bedre end den anden. Har du en langærmet version med samme design? Ja, det har vi. Godt. Den tager jeg. Tak. Hvilken kjole vil hun købe? En kvinde er ved at prøve en kjole og taler med en butiksassistent. Hvilken kjole vil hun købe? Den klæder dem godt, og den passer perfekt. Ja, den passer, men jeg plejer ikke at bruge så stærke farver. Jeg er ikke vant til denne type mønster. Jeg synes, de ser fantastiske ud. Ja. Stadigvæk, det vil tage noget mod fra min side at tage den på. Hvad med denne kjole så? Mønstret er meget mere reserveret, så det vil ikke føles så prangende. Det er rigtigt. Lad mig prøve den. Ja, så gerne. Hvad synes de, frue? Denne her passer mig meget bedre end den anden. Har du en langærmet version med samme design? Ja, det har vi. Godt. Den tager jeg. Tak. En virksomhedschef og hans sekretær taler i telefon. Hvilket dokument skal hans sekretær levere til salgsafdelingen? Hej, kan du gøre mig en tjeneste? Der er et dokument på mit skrivebord, og jeg har brug for, at du leverer det til salgsafdelingen. Selvfølgelig. Hvilket dokument er det? Jeg tror, at det er i den blå kuvert. Den blå kuvert? Tja, der er 2 blå kuverter på dit skrivebord. Nå ja, der er en rød forsegling i øverste højre hjørne af kuverten. Den med den grønne forsegling er det dokument, som vi uddeler på rekrutteringsorienteringen. Den med den røde forsegling? Okay, jeg har den. Fantastisk. Så vær venlig at levere den til salgsafdelingen inden klokken 1, og sørg for at sende den direkte til lederen. Du kender ham godt, ikke? Ja, jeg har mødt og talt med ham flere gange. Godt. Og kan du levere den anden kuvert til HR-afdelingen? Ja, selvfølgelig. Hvilket dokument skal hans sekretær levere til salgsafdelingen? En virksomhedschef og hans sekretær taler i telefon. Hvilket dokument skal hans sekretær levere til salgsafdelingen? Hej, kan du gøre mig en tjeneste? Der er et dokument på mit skrivebord, og jeg har brug for, at du leverer det til salgsafdelingen. Selvfølgelig. Hvilket dokument er det? Jeg tror, at det er i den blå kuvert. Den blå kuvert? Tja, der er 2 blå kuverter på dit skrivebord. Nå ja, der er en rød forsegling i øverste højre hjørne af kuverten. Den med den grønne forsegling er det dokument, som vi uddeler på rekrutteringsorienteringen. Den med den røde forsegling? Okay, jeg har den. Fantastisk. Så vær venlig at levere den til salgsafdelingen inden klokken 1, og sørg for at sende den direkte til lederen. Du kender ham godt, ikke? Ja, jeg har mødt og talt med ham flere gange. Godt. Og kan du levere den anden kuvert til HR-afdelingen?
Ja, selvfølgelig. En kvinde ringer til en restaurant over telefonen. Ved hvilket bord havde hun frokost? Goddag. Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg spiste frokost hos jer tidligere, og jeg tror, at jeg efterlod mit tørklæde. Du efterlod dit tørklæde ved et bord? Kan du huske, hvor du sad? Jeg vil gå hen og kigge efter det. Tja, det var bagerst i restauranten. Var du i ryger- eller ikke-rygerafdelingen? Ikke-rygerområdet. Sad du ved disken eller ved et bord? Jeg sad ved et 4-personers bord. Okay, jeg tjekker det lige. Vent et øjeblik. Mange tak skal du have. Ved hvilket bord havde hun frokost? En kvinde ringer til en restaurant over telefonen. Ved hvilket bord havde hun frokost? Goddag. Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg spiste frokost hos jer tidligere, og jeg tror, at jeg efterlod mit tørklæde. Du efterlod dit tørklæde ved et bord? Kan du huske, hvor du sad? Jeg vil gå hen og kigge efter det. Tja, det var bagerst i restauranten. Var du i ryger- eller ikke-rygerafdelingen? Ikke-rygerområdet. Sad du ved disken eller ved et bord? Jeg sad ved et 4-personers bord. Okay, jeg tjekker det lige. Vent et øjeblik. Mange tak skal du have. En mand er på udkig efter en lejlighed. Hvilken lejlighed vælger han? Undskyld mig. Jeg leder efter en lejlighed her i området. Kan du vise mig nogle grundplaner? Bestemt. Er det til dem alene? Nej, vi er to. Min kone og jeg. Jeg har brug for en stue, soveværelse og et arbejdsværelse. OK. Hvad med denne her? Den har 2 værelser plus en stue. Der kan være lidt støj dog, fordi den ligger tæt på en stor vej. Jeg forstår. Jeg plejer at arbejde hjemme, så jeg har brug for et roligt sted. Og jeg vil foretrække, at stuen var firkantet. Tja, hvad med denne her? Den ligger lidt langt fra stationen, men i et roligt boligkvarter. Der er 2 værelser og en stue, men et af værelserne er en smule smal. Vi har ikke så mange ting, så denne kunne være god nok til os. Vi kan fremvise en anden lejlighed, som har 2 brede værelser, men den ligger meget længere væk fra stationen. Nej tak, jeg vil gerne se nummer 2, du viste mig. Hvilken lejlighed vælger han? En mand er på udkig efter en lejlighed. Hvilken lejlighed vælger han? Undskyld mig. Jeg leder efter en lejlighed her i området. Kan du vise mig nogle grundplaner? Bestemt. Er det til dem alene? Nej, vi er 2. Min kone og jeg. Jeg har brug for en stue, soveværelse og et arbejdsværelse. Okay. Hvad med denne her? Den har 2 værelser plus en stue. Der kan være lidt støj dog, fordi den ligger tæt på en stor vej. Jeg forstår. Jeg plejer at arbejde hjemme, så jeg har brug for et roligt sted. Og jeg vil foretrække, at stuen var firkantet. Tja, hvad med denne her? Den ligger lidt langt fra stationen, men i et roligt boligkvarter. Der er 2 værelser og en stue, men et af værelserne er en smule smal. Vi har ikke så mange ting, så denne kunne være god nok til os. Vi kan fremvise en anden lejlighed, som har 2 brede værelser, men den ligger meget længere væk fra stationen. Nej tak. Jeg vil gerne se nummer 2, du viste mig. En kvinde er ved at bestille en fødselsdagskage. Hvilken kage bestiller hun? Undskyld mig. Jeg vil gerne bestille en fødselsdagskage til min datter. Ja da. Kan du fortælle mig, hvilken slags kage du leder efter? Min datter kan lide chokolade, så jeg tror, en chokoladekage er en god idé. Og kan du sætte jordbær på den? Absolut. Vi har runde og firkantede kager. Hvilken slags foretrækker du? Den runde, tak. Okay. Hvor gammel bliver din datter? Hun bliver 12. Okay, så gør vi 12 stearinlys klar. Ønsker du at skrive en besked? Ja. Skriv tillykke med fødselsdagen. Okay. Og ønsker du det skrevet i pink? Hvis det er tilfældet, skriver vi det på en hvid plade. Ellers kan vi skrive det i hvidt på en lyserød plade. Skriv det venligst i lyserød på en hvid plade. Hvilken kage bestiller hun? En kvinde er ved at bestille en fødselsdagskage. Hvilken kage bestiller hun? Undskyld mig. Jeg vil gerne bestille en fødselsdagskage til min datter. Ja da. Kan du fortælle mig, hvilken slags kage du leder efter?
Min datter kan lide chokolade, så jeg tror, en chokoladekage er en god idé. Og kan du sætte jordbær på den? Absolut. Vi har runde og firkantede kager. Hvilken slags foretrækker du? Den runde, tak. Okay. Hvor gammel bliver din datter? Hun bliver 12. Okay, så gør vi 12 stearinlys klar. Ønsker du at skrive en besked? Ja, skriv tillykke med fødselsdagen. Okay, og ønsker du det skrevet i pink? Hvis det er tilfældet, skriver vi det på en hvid plade. Ellers kan vi skrive det i hvidt på en lyserød plade. Skriv det venligst i lyserød på en hvid plade. En mand og en kvinde taler om tidsplanen for deres flytning. Hvornår vil de flytte? Jeg synes, at vi skal beslutte flyttedagen og ringe til et flyttefirma. Ja, jeg var lige ved at kigge på nogle flyttefirmaer. Jeg ønsker ikke at betale en masse penge. Enig. Dette selskab har nogle rabatter, såsom de giver 10% rabat, hvis vi bestiller mindst en måned før flyttedagen. En måned før? Så er vi nødt til at flytte efter den 15. december for at få rabatten? Ja, og der er en ekstra rabat, hvis vi bestiller det til en hverdag. En hverdag? Tja, jeg har et møde mandag formiddag, og udstillingen er tirsdag og onsdag, så... Fredag ville være godt, fordi så kunne vi ordne det nye hus i løbet af weekenden. Ja. Og vent. Der står 15% rabat mandag til torsdag og 5% rabat om fredagen. Åh, hvad har du lyst til at gøre? Lad os få det så billigt som muligt. Jeg er færdig med udstillingen inden da alligevel. Hvornår vil de flytte? En mand og en kvinde taler om tidsplanen for deres flytning. Hvornår vil de flytte? Jeg synes, at vi skal beslutte flyttedagen og ringe til et flyttefirma. Ja, jeg var lige ved at kigge på nogle flyttefirmaer. Jeg ønsker ikke at betale en masse penge. Enig. Dette selskab har nogle rabatter, såsom de giver 10% rabat, hvis vi bestiller mindst en måned før flyttedagen. En måned før? Så er vi nødt til at flytte efter den 15. december for at få rabatten. Ja, og der er en ekstra rabat, hvis vi bestiller det til en hverdag. En hverdag? Tja, jeg har et møde mandag formiddag, og udstillingen er tirsdag og onsdag, så... Fredag ville være godt, fordi så kunne vi ordne det nye hus i løbet af weekenden. Ja. Og vent. Der står 15% rabat mandag til torsdag og 5% rabat om fredagen. Åh, hvad har du lyst til at gøre? Lad os få det så billigt som muligt. Jeg er færdig med udstillingen inden da alligevel. How are your Danish listening skills? First you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand taler med en kvinde omkring sin tegnebog. Hvor vil han tage hen for at lede efter sin punkt? Åh nej, jeg kan ikke finde min punkt. Jeg må have efterladt den et eller andet sted. Hvad? Kan du huske, hvornår du brugte den sidst? Nej, jeg kan ikke huske det. Jamen, så lad os prøve at tænke over, hvor du har været i dag. Okay, først gik jeg i biografen og så en film med min ven. Derefter gik vi på café, men min kammerat betalte for mig, så jeg rørte ikke min tegnebog. Men kan du mindes at have brugt den, da du købte biografbilletterne? Ja, og vi tog i motionscenteret. Efter det kan jeg ikke mindes at have den på mig. Brugte du penge i motionscenteret? Nej, fordi medlemskabsgebyret bliver automatisk betalt via min bankkonto hver måned. Åh, jeg kan huske, at jeg købte noget juice i automaten. Okay, så lad os tage derhen og lede efter den. Hvor vil han tage hen for at lede efter sin punkt? En mand taler med en kvinde omkring sin tegnebog. Hvor vil han tage hen for at lede efter sin punkt? Åh nej, jeg kan ikke finde min punkt. Jeg må have efterladt den et eller andet sted. Hvad? Kan du huske, hvornår du brugte den sidst? Nej, jeg kan ikke huske det. Jamen, så lad os prøve at tænke over, hvor du har været i dag. Okay, først gik jeg i biografen og så en film med min ven. Derefter gik vi på café, men min kammerat betalte for mig, så jeg rørte ikke min tegnebog. Men kan du mindes at have brugt den, da du købte biografbilletterne? Ja, og vi tog i motionscenteret.
Efter det kan jeg ikke mindes at have den på mig. Brugte du penge i motionscenteret? Nej, fordi medlemskabsgebyret bliver automatisk betalt via min bankkonto hver måned. Åh, jeg kan huske, at jeg købte noget juice i automaten. Okay, så lad os tage derhen og lede efter den. En mand er ved at shoppe under et udsalg. Hvad og hvor meget køber han? Undskyld mig, er denne skjorte kun tilgængelig i et sæt med tre? Vi kan sælge dem særskilt, men det bliver dyrere per skjorte. Okay, men jeg har ikke brug for tre skjorter af samme slags. Hvad skal jeg gøre? Hvis du også køber dette sæt med tre slips, så kan vi give dig en rabat på skjorterne, således at det bliver tre for ens pris. Okay, et sæt med tre slips, og så får jeg også et sæt med tre skjorter til prisen for en. Det er korrekt. Fint. Jeg giver de to andre skjorter til en anden. Javel, herre. Det er et meget godt tilbud. Hvad og hvor meget køber han? En mand er ved at shoppe under et udsalg. Hvad og hvor meget køber han? Undskyld mig. Er denne skjorte kun tilgængelig i et sæt med tre? Vi kan sælge dem særskilt, men det bliver dyrere per skjorte. Okay. Men jeg har ikke brug for tre skjorter af samme slags. Hvad skal jeg gøre? Hvis du også køber dette sæt med tre slips, så kan vi give dig en rabat på skjorterne, således at det bliver tre for ens pris. Okay, et sæt med tre slips, og så får jeg også et sæt med tre skjorter til prisen for en. Det er korrekt. Fint. Jeg giver de to andre skjorter til en anden. Javel, herre. Det er et meget godt tilbud. En kvinde er ved at afgive sin rapport angående salget af tasker. Hvilken taske var den bedst sælgende? Her er rapporten angående de dametasker, som vi netop lancerede i sidste måned. Først og fremmest med hensyn til farve, så var sort den mest solgte. Den er fuld af hvid og himmelblå. Den gule solgte ikke særlig godt. Gul solgte ikke godt, hva'? Hvad med formen? De større størrelses tasker solgte bedre end de mindre størrelser. Tasker, hvor i man kan komme af fire størrelses notesbøger og magasiner, var de mest populære. Javel. Med hensyn til de håndtag, så var læder mere populær end kæde. I er med. Det ser ud til, at de tasker, som kan gå til formel stil, sælger mere. Det er rigtigt. Derfor synes jeg, at vi skal bruge roligere farver, såsom beige eller brun, i vores nye kollektion. Okay, lad os bruge beige som den næste farve. Du kan stoppe produktionen af de gule tasker. Okay. Hvilken taske var den bedst sælgende? En kvinde er ved at afgive sin rapport angående salget af tasker. Hvilken taske var den bedst sælgende? Her er rapporten angående de dametasker, som vi netop lancerede i sidste måned. Først og fremmest med hensyn til farve, så var sort den mest solgte. Den er fuld af hvid og himmelblå. Den gule solgte ikke særlig godt. Gul solgte ikke godt, hva'? Hvad med formen? De større størrelses tasker solgte bedre end de mindre størrelser. Tasker, hvor i man kan komme af fire størrelses notesbøger og magasiner, var de mest populære. Javel. Med hensyn til de håndtag, så var læder mere populær end kæde. I er med. Det ser ud til, at de tasker, som kan gå til formel stil, sælger mere. Det er rigtigt. Derfor synes jeg, at vi skal bruge roligere farver, såsom beige eller brun, i vores nye kollektion. Okay, lad os bruge beige som den næste farve. Du kan stoppe produktionen af de gule tasker. Okay. En mand ringer til et hospital. Hvornår er det muligt at få en helbredsundersøgelse ved hospitalet? Undskyld mig. Kan jeg lave en reservation til en helbredsundersøgelse? Selvfølgelig. Helbredsundersøgelser udføres kun mandag, onsdag og lørdag, til forskel fra normale undersøgelser. Hvilken dag kunne du tænke dig? Er der ledig nu på lørdag? Ja, der er. Vi er kun åbne lørdag formiddag dog. Er det okay? Kun om morgenen? Det er lidt svært. Indtil hvad tid har I åben på hverdagene? Vi har åben indtil kl. 18 om mandagen og kl. 8 om onsdagen. Okay. Hvad tid åbner I i morgen? Vi åbner kl. 8. Morgenen er fuldt ud reserveret i næste uge, men hvis du kunne vente til ugen efter, så er både mandag og onsdag ledige fra kl. 8. Okay. Jeg ringer igen, efter jeg har tjekket min kalender. Javel, herre.
Hvornår er det muligt at få en helbredsundersøgelse ved hospitalet? En mand ringer til et hospital. Hvornår er det muligt at få en helbredsundersøgelse ved hospitalet? Undskyld mig. Kan jeg lave en reservation til en helbredsundersøgelse? Selvfølgelig. Helbredsundersøgelser udføres kun mandag, onsdag og lørdag, til forskel fra normale undersøgelser. Hvilken dag kunne du tænke dig? Er der ledig nu på lørdag? Ja, der er. Vi er kun åbne lørdag formiddag dog. Er det okay? Kun om morgenen? Det er lidt svært. Indtil hvad tid har I åben på hverdagene? Vi har åben indtil kl. 18 om mandagen og kl. 8 om onsdagen. Okay. Hvad tid åbner I i morgen? Vi åbner kl. 8. Morgenen er fuldt ud reserveret i næste uge, men hvis du kunne vente til ugen efter, så er både mandag og onsdag ledige fra kl. 8. Okay. Jeg ringer igen, efter jeg har tjekket min kalender. Javel, her. En mand skal afhente hans venindens datter. Hvilken pige er hendes datter? Undskyld besværet, men du kunne vel ikke hente min datter? Selvfølgelig. Kender hun mig? Ja, hun har set dig på billeder, så hun skulle gerne være i stand til at genkende dig. Okay, hvordan ser hun ud? Hendes hår er sort og krøllet. Hun er slank og højere end gennemsnittet. Okay, ellers andet? Hun sagde, at hun ville bruge den hat, som jeg gav hende engang. Den er hvid med et sort bånd. Hun skulle ikke være så svær at finde. Okay, jeg henter hende nu. Tak skal du have. Hvilken pige er hendes datter? En mand skal afhente hans venindens datter. Hvilken pige er hendes datter? Undskyld besværet, men du kunne vel ikke hente min datter? Selvfølgelig. Kender hun mig? Ja, hun har set dig på billeder, så hun skulle gerne være i stand til at genkende dig. Okay, hvordan ser hun ud? Hendes hår er sort og krøllet. Hun er slank og højere end gennemsnittet. Okay, ellers andet? Hun sagde, at hun ville bruge den hat, som jeg gav hende engang. Den er hvid med et sort bånd. Hun skulle ikke være så svær at finde. Okay, jeg henter hende nu. Tak skal du have. En mandlig og en kvindelig studerende snakker, mens de kigger på deres skemaer. Vælg den mandlige studerende skema for dagen med mødet. Vi er nødt til at have et møde med hensyn til vores næste gruppefremlæggelse. Ja. Hvornår er du ledig? Jeg kommer på uni mandag, onsdag og torsdag. Så enten onsdag eller torsdag ville fungere for os begge, da jeg har tirsdag, onsdag og torsdag. Så hvad med torsdag eftermiddag? Torsdag har jeg lektioner ind til tredje time. Jeg kan komme efter tredje times økonomiundervisning. Men så har jeg deltidsjob fra kl. 17, så jeg er kun ledig i en time. Det lyder en smule for kort. Hvad med onsdag så? Bortset fra moderne historie i anden time og international lov i fjerde time, så er jeg ledig. Javel. Jeg har asiatisk historie i tredje time, og efter det har jeg deltidsjob om aftenen. Hvad med at mødes tidligt om morgenen og tale sammen, før anden time starter? Tja, jeg er ikke et morgenmenneske. Så hvad med, vi mødes om torsdagen? Jeg bytter min vagt på mit deltidsjob til en anden dag. Ok, kom til kafeteriet, når timen er slut. Vælg den mandlige studerende skema for dagen med mødet. En mandlig og en kvindelig studerende snakker, mens de kigger på deres skemaer. Vælg den mandlige studerende skema for dagen med mødet. Vi er nødt til at have et møde med hensyn til vores næste gruppefremlæggelse. Ja. Hvornår er du ledig? Jeg kommer på uni mandag, onsdag og torsdag. Så enten onsdag eller torsdag ville fungere for os begge, da jeg har tirsdag, onsdag og torsdag. Så hvad med torsdag eftermiddag? Torsdag har jeg lektioner ind til tredje time. Jeg kan komme efter tredje times økonomiundervisning. Men så har jeg deltidsjob fra kl. 17, så jeg er kun ledig i en time. Det lyder en smule for kort. Hvad med onsdag så? Bortset fra moderne historie i anden time og international lov i fjerde time, så er jeg ledig. Javel. Jeg har asiatisk historie i tredje time, og efter det har jeg deltidsjob om aftenen. Hvad med at mødes tidligt om morgenen og tale sammen, før anden time starter? Tja. Jeg er ikke et morgenmenneske.
så hvad med, vi mødes om torsdagen? Jeg bytter min vagt på mit deltidsjob til en anden dag. Ok, kom til kafeteriet, når timen er slut. En mand og en kvinde snakker, mens de kigger på et billede. Hvem er kvindens yngre bror? Jeg har hørt, at du har en tvillingebror. Det vidste jeg ikke. Ja, men folk siger, at vi ikke ligner hinanden. Ser du, min bror er på dette billede. Men kan du se, hvem det er? Tja, jeg kan ikke se nogen, der ligner dig. Måske ham her med kasketten? Nej, ikke ham. Han har sort hår ligesom mit. Tja, ham her den høje så? Nej, han er ikke så høj. Jeg kan stadig ikke finde ham. I ligner virkelig ikke hinanden. Jeg ved det. Måske brillerne gør det sværere. Briller? Så ham her anden fra venstre? Nemlig. Ligner jeg ham? Nej, ikke rigtigt. Hvem er kvindens yngre bror? En mand og en kvinde snakker, mens de kigger på et billede. Hvem er kvindens yngre bror? Jeg har hørt, at du har en tvillingebror. Det vidste jeg ikke. Ja, men folk siger, at vi ikke ligner hinanden. Ser du, min bror er på dette billede. Men kan du se, hvem det er? Tja, jeg kan ikke se nogen, der ligner dig. Måske ham her med kasketten? Nej, ikke ham. Han har sort hår ligesom mit. Tja, ham her den høje så? Nej, han er ikke så høj. Jeg kan stadig ikke finde ham. I ligner virkelig ikke hinanden. Jeg ved det. Måske brillerne gør det sværere. Briller? Så ham her anden fra venstre? Nemlig. Ligner jeg ham? Nej, ikke rigtigt. En mand og en kvinde snakker, mens de kigger på en meningsmåling om børns foretrukne fag. Hvilket diagram viser resultaterne for 15-årige børn? Hey, se lige denne artikel. Den handler om de tre mest populære fag blandt 10-årige og 15-årige børn. Åh, lad mig se. Og idræt ligger øverst på de 10-årige børns liste. Idræt er stadig populært, selvom jeg har hørt, at børn nu om dage bruger mindre tid på at dyrke sport. Ja, og musik kom på anden pladsen. Ja, det mest populære fag blandt de 15-årige børn er historie. Når man bliver 15 år gammel, bliver man interesseret i andre fag, end da man var 10 år gammel. Nemlig, og politik kom på anden pladsen. Informationsteknologi arrangerede sig nummer 3, men det var ikke engang et skolefag, da vi var i den alder. Hvad var det tredje mest populære fag blandt 10-årige børn forresten? Lad os se. Det var billedkunst. Jeg spekulerer på, om de designer ting ved hjælp af computersoftware nu om dagen. Hvilket diagram viser resultaterne for 15-årige børn? En mand og en kvinde snakker, mens de kigger på en meningsmåling om børns foretrukne fag. Hvilket diagram viser resultaterne for 15-årige børn? Hey, se lige denne artikel. Den handler om de tre mest populære fag blandt 10-årige og 15-årige børn. Lad mig se. Og idræt ligger øverst på de 10-årige børns liste. Idræt er stadig populært, selvom jeg har hørt, at børn nu om dage bruger mindre tid på at dyrke sport. Ja, og musik kom på anden pladsen. Ja, det mest populære fag blandt de 15-årige børn er historie. Når man bliver 15 år gammel, bliver man interesseret i andre fag, end da man var 10 år gammel. Nemlig, politik kom på anden pladsen. Informationsteknologi arrangerede sig nummer 3, men det var ikke engang et skolefag, da vi var i den alder. Hvad var det tredje mest populære fag blandt 10-årige børn forresten? Lad os se. Det var billedkunst. Jeg spekulerer på, om de designer ting ved hjælp af computersoftware nu om dagen. TV'et sender en vejrudsigt. Hvilken er vejrudsigten for den kommende uge? Her er vejrudsigten for den kommende uge. I den første halvdel af ugen vil der overordnet være solskin, selvom der kan være overskyet fra tid til anden. I den anden halvdel af ugen er skyerne tilbøjelige til at sprede sig, og det vil højst sandsynligt regne i nogle områder. Midt på ugen, når vejret begynder at forringes, vil der komme storme. Maksimumstemperaturen vil være den samme som et gennemsnitsår, og den vil komme op på omkring de 20 grader i den første halvdel af ugen. Senere på ugen vil den være lavere end gennemsnitsåret, og den vil falde fra 18 grader til 15 grader. Minimumstemperaturen vil fortsat være 7-8 grader, hvilket er lidt lavere end normalt. Det bliver en solrig søndag i morgen, og det bliver perfekt vejr til en ferie.
Hvilken er vejrudsigten for den kommende uge? TV sender en vejrudsigt. Hvilken er vejrudsigten for den kommende uge? Her er vejrudsigten for den kommende uge. I den første halvdel af ugen vil der overordnet være solskin, selvom der kan være overskyet fra tid til anden. I den anden halvdel af ugen er skyerne tilbøjelige til at sprede sig, og det vil højst sandsynligt regne i nogle områder. Midt på ugen, når vejret begynder at forringes, vil der komme storme. Maksimumstemperaturen vil være den samme som et gennemsnitsår, og den vil komme op på omkring de 20 grader i den første halvdel af ugen. Senere på ugen vil den være lavere end gennemsnitsåret, og den vil falde fra 18 grader til 15 grader. Minimumstemperaturen vil fortsat være 7-8 grader, hvilket er lidt lavere end normalt. Det bliver en solrig søndag i morgen, og det bliver perfekt vejr til en ferie. Et bud taler til en receptionist. Hvad vil budet gøre som det næste? Vælg det ukorrekte svar. Hej, jeg har en levering til personale- og regnskabsafdelingerne. Tak, begge er på fjerde sal. Javel, jeg skal også afhente noget fra salgsafdelingen. Salgsafdelingen har første og anden division. Hvilken en er det? Lad mig se. Det er anden division. Salgsafdelingens anden division er på anden sal. Der er et samtaleanlæg ved indgangen. Ring på og spørg efter den person, du leder efter. Javel. Kan jeg bruge elevatoren derover til at komme ovenpå? Jeg beklager, men elevatoren er i øjeblikket ude af drift af hensyn til en sikkerhedsinspektion. Har du noget imod at benytte trappen derover? Overhovedet ikke. Mange tak. Hvad vil budet gøre som det næste? Vælg det ukorrekte svar. Et bud taler til en receptionist. Hvad vil budet gøre som det næste? Vælg det ukorrekte svar. Hej, jeg har en levering til personale- og regnskabsafdelingerne. Tak, begge er på fjerde sal. Javel, jeg skal også afhente noget fra salgsafdelingen. Salgsafdelingen har første og anden division. Hvilken en er det? Lad mig se. Det er anden division. Salgsafdelingens anden division er på anden sal. Der er et samtaleanlæg ved indgangen. Ring på og spørg efter den person, du leder efter. Javel. Kan jeg bruge elevatoren derover til at komme ovenpå? Jeg beklager, men elevatoren er i øjeblikket ude af drift af hensyn til en sikkerhedsinspektion. Har du noget imod at benytte trappen derover? Overhovedet ikke. Mange tak. Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at danishclass101.com. En mand rapporterer omkring sit firmas salgsresultater i et møde. Hvilke to grafer bruger han i sin præsentation? Vær venlig at kigge på handoutet. Den venstre graf viser vores firmas salgstal fra de sidste 3 år og salgsprognosen for det næste år. Og den højre graf viser den månedlige salgsoversigt frem til oktober i år. Nu, hvis vi vil være så venlige at kigge på den venstre graf. Den viser, at salget er steget støt over de sidste 3 år. Og hvis vi kan fortsætte vores salg, så vil det totale salg i år vise en stigning i forhold til sidste år. Desuden, hvis I vil kigge på den højre graf. Den højre graf viser, at kampagnerne, vi kørte i april og august, var rimelig effektive. Jeg ser, men salget faldt i maj og september efter kampagnerne. Ja. Men den slags bagslag er uundgåeligt. Jeg forventer, at det årlige salg for i år vil vise en stigning i forhold til sidste år, hvis vi kan fortsætte med at øge vores salg. Hvilke to grafer bruger han i sin præsentation? En mand rapporterer omkring sit firmas salgsresultater i et møde. Hvilke to grafer bruger han i sin præsentation? Vær venlig at kigge på handoutet. Den venstre graf viser vores firmas salgstal fra de sidste 3 år, og salgsprognosen for det næste år. Og den højre graf viser den månedlige salgsoversigt frem til oktober i år. Nu, hvis vi vil være så venlige at kigge på den venstre graf. Den viser, at salget er steget støt over de sidste 3 år. Og hvis vi kan fortsætte vores salg, så vil det totale salg i år vise en stigning i forhold til sidste år. Desuden, hvis I vil kigge på den højre graf, den højre graf viser, at kampagnerne, vi kørte i april og august, var rimelig effektive. Jeg ser, men salget faldt i maj og september efter kampagnerne. Ja, men den slags bagslag er uundgåeligt.
Jeg forventer, at det årlige salg for i år vil vise en stigning i forhold til sidste år, hvis vi kan fortsætte med at øge vores salg. En mand er ved at melde sig ind i en sportsklub og er ved at blive informeret omkring dens policer. Hvilken type medlemskab vil han vælge? Lad mig starte med at forklare vores klubs forskellige medlemskabsmuligheder, som forklaret i denne her brochure. Normale medlemmer kan bruge motionscentret og poolen på hvilket som helst tidspunkt på hvilken som helst dag i ugen. Men vi tilbyder også tidlig morgenmedlemskaber og aftenmedlemskaber for folk, som kun vil komme om aftenen. Hvad er tidsrummet for tidlig morgenmedlemmer? Tidlig morgenmedlemmer kan bruge faciliteterne fra kl. 6 til kl. 10 om morgenen, og aftenmedlemmer kan bruge dem fra kl. 18 til kl. 23 om aftenen. Jeg forstår. Så tidlig morgenmedlemmer kan komme forbi og bruge faciliteterne på vejen til arbejde? Præcis. Tidlig morgentypen er populær blandt folk med 9-17 jobs. Og vi tilbyder også medlemskaber kun til motionscenteret eller poolen, hvis du kun vil bruge den ene af dem. Jeg vil gerne bruge både motionscenteret og poolen. Jeg tror, jeg vil bruge motionscenteret om morgenen før arbejdet i hverdagene og poolen i weekenden. Har I et medlemskab, der dækker så noget som tidlig morgen i hverdagene, men hele dagen i weekenden? Desværre, herre, men vi tilbyder ikke et sådan medlemskab. Okay. Jeg tror ikke, jeg kan stå så tidligt op i weekenden, så jeg vælger denne medlemskabstype. Hvilken type medlemskab vil han vælge? En mand er ved at melde sig ind i en sportsklub og er ved at blive informeret omkring dens policer. Hvilken type medlemskab vil han vælge? Lad mig starte med at forklare vores klubs forskellige medlemskabsmuligheder, som forklaret i denne her brochure. Normale medlemmer kan bruge motionscentret og poolen på hvilket som helst tidspunkt på hvilken som helst dag i ugen. Men vi tilbyder også tidlig morgenmedlemskaber og aftenmedlemskaber for folk, som kun vil komme om aftenen. Hvad er tidsrummet for tidlig morgenmedlemmer? Tidlig morgenmedlemmer kan bruge faciliteterne fra kl. 6 til kl. 10 om morgenen, og aftenmedlemmer kan bruge dem fra kl. 18 til kl. 23 om aftenen. Jeg forstår. Så tidlig morgenmedlemmer kan komme forbi og bruge faciliteterne på vejen til arbejde? Præcis. Tidlig morgentypen er populær blandt folk med 9-17 jobs. Og vi tilbyder også medlemskaber kun til motionscenteret eller poolen, hvis du kun vil bruge den ene af dem. Jeg vil gerne bruge både motionscenteret og poolen. Jeg tror, jeg vil bruge motionscenteret om morgenen før arbejdet i hverdagene og poolen i weekenden. Har I et medlemskab, der dækker så noget som tidlig morgen i hverdagene, men hele dagen i weekenden? Desværre, herre, men vi tilbyder ikke et sådan medlemskab. Okay. Jeg tror ikke, jeg kan stå så tidligt op i weekenden, så jeg vælger denne medlemskabstype. En kvinde taler med en mand, som arbejder for et trykkeri, omkring en brochure for et nyt produkt. Hvornår er deadlinen for det første designudkast til brochuren? Vi har besluttet at lancere det nye produkt den 15. oktober, og vi kunne godt tænke os at tilbyde jer kontrakten til at lave brochuren. Mange tak for det. Vi er meget begejstrede for at hjælpe til med dette projekt. Så hvis du kunne fortælle os en smule om tidsplanen, til hvornår skal I have det hele? Tja, taget trykningstiden i betragtning, så vil vi gerne have brochurerne til printningsstadiet i slutningen af september. Så ville det være muligt, at I gav os det første designudkast i midten af august? Nå, men vi vil gerne give jer 3 designmuligheder i første udkast, og så får jeg til at vælge det, som passer bedst til jeres koncept. Derefter vil vi lave det endelige design baseret på jeres valg. Så det vil være behjælpsomt, hvis I kunne give os 2 uger mere for at klargøre det stadie. Okay. Måske vil en måned være nok til at vælge et af de designs, I har lavet, og beslutte os for det endelige design. Det er i orden. I er i gode hænder. Vores designteam er det bedste. Tusind tak. Hvornår er deadlinen for det første designudkast til brochuren? En kvinde taler med en mand, som arbejder for et trykkeri, omkring en brochure for et nyt produkt. Hvornår er deadlinen for det første designudkast til brochuren? Vi har besluttet at lancere det nye produkt den 15. oktober, og vi kunne godt tænke os at tilbyde jer kontrakten til at lave brochuren. Mange tak for det. Vi er meget begejstrede for at hjælpe til med dette projekt. Så hvis du kunne fortælle os en smule om tidsplanen, til hvornår skal I have det hele?
Tja, taget trykningstiden i betragtning, så vil vi gerne have brochurerne til printningsstadiet i slutningen af september. Så ville det være muligt, at I gav os det første designudkast i midten af august? Nå, men vi vil gerne give jer 3 designmuligheder i første udkast, og så får jeg til at vælge det, som passer bedst til jeres koncept. Derefter vil vi lave det endelige design baseret på jeres valg. Så det vil være behjælpsomt, hvis I kunne give os 2 uger mere for at klargøre det stadie. Okay. Måske vil en måned være nok til at vælge et af de designs, I har lavet, og beslutte os for det endelige design. Det er i orden. I er i gode hænder. Vores designteam er det bedste. Tusind tak. En kvinde ringer via telefonen for at reservere billetter til et stykke. Hvilke 2 sæder fik hun? Det Kongelige Teater. Goddag. Kan jeg hjælpe med noget? Jeg vil gerne have 2 billetter til King Lear kl. 17.30 i aften. Har I stadig nogle sæder tilbage? Vi har nogle få sæder tilbage, men jeg beklager, vi har ikke 2 sæder ved siden af hinanden. Hvis I ikke har noget imod det, så kan I få 2 sæder hver for sig. Okay, det har vi intet imod. Har I nogen bestemte ønsker? Har du nogle gangsæder? Ja, vi har et gangsæde i den venstre del af midtersektionen. Og i samme række, 3 sæder til højre for den, har vi et andet ledigt sæde. I siden? Okay, book det gangsæde. Så gerne. Hvad med den anden? Har I nogle sæder tæt på midten? De eneste midterpladser, vi har tilbage, er fra første til tredje række. Jeg er ikke så vild med at sidde så tæt på scenen, så... Rummet er relativt lille. Jeg tror, de vil kunne nyde stykket selv fra enden af rækken i siden. Er det rigtigt? Så tager jeg den, du nævnte før, på den venstre side. Hvilke 2 sæder fik hun? En kvinde ringer via telefonen for at reservere billetter til et stykke. Hvilke 2 sæder fik hun? Det Kongelige Teater. Goddag. Kan jeg hjælpe med noget? Jeg vil gerne have 2 billetter til King Lear kl. 17.30 i aften. Har I stadig nogle sæder tilbage? Vi har nogle få sæder tilbage, men jeg beklager, vi har ikke 2 sæder ved siden af hinanden. Hvis I ikke har noget imod det, så kan I få 2 sæder hver for sig. Okay, det har vi intet imod. Har I nogen bestemte ønsker? Har du nogle gangsæder? Ja, vi har et gangsæde i den venstre del af midtersektionen. Og i samme række, 3 sæder til højre for den, har vi et andet ledigt sæde. I siden? Okay, book det gangsæde. Så gerne. Hvad med den anden? Har I nogle sæder tæt på midten? De eneste midterpladser, vi har tilbage, er fra første til tredje række. Jeg er ikke så vild med at sidde så tæt på scenen, så... Rummet er relativt lille. Jeg tror, de vil kunne nyde stykket selv fra enden af rækken i siden. Er det rigtigt? Så tager jeg den, du nævnte før, på den venstre side. En mand og en kvinde taler sammen omkring forberedelserne til en præsentation, de skal lave i morgen på arbejdet. Hvad vil kvinden tjekke, efter samtalen slutter? Okay, jeg tror, vi er næsten klar til præsentationen i morgen. Kun nogle få ting tilbage. Mødet starter kl. 9 præcist, så kunne du dobbelttjekke møderummet i dag? Jep, jeg har allerede tjekket rummet. Okay, supert. Bekræftede du, at projektoren virkede okay? Og jeg havde tænkt mig at tjekke projektoren i morgen tidlig, når jeg havde min bærbar. Nej, vi skal have den tjekket i dag. Vi har ikke tid til at håndtere det i morgen tidlig, hvis der skulle være et problem. Så sørg for at tjekke projektoren i dag. Det er det vigtigste, okay? Skal ske. Og har du lavet kopier af de der handouts? Fru Jensen laver dem lige nu. Lad os se, hvad ellers... tjekkede du whiteboardet? Ja, jeg gjorde. Samme tider har markørerne ikke nok blik i dem. Fik du en chance for at tjekke dem? Ikke endnu, men jeg vil sørge for at gøre det senere. Ja, vær så venlig at sørge for at gøre det i dag. Hvad vil kvinden tjekke, efter samtalen slutter? En mand og en kvinde taler sammen omkring forberedelserne til en præsentation, de skal lave i morgen på arbejdet. Hvad vil kvinden tjekke, efter samtalen slutter? Okay, jeg tror, vi er næsten klar til præsentationen i morgen. Kun nogle få ting tilbage. Mødet starter kl. 9 præcist, så kunne du dobbelttjekke møderummet i dag? Jep, jeg har allerede tjekket rummet. Okay, supert. Bekræftede du, at projekteren virkede okay? Jeg havde tænkt mig at tjekke projektoren i morgen tidlig, når jeg havde min bærbar.
Nej, vi skal have den tjekket i dag. Vi har ikke tid til at håndtere det i morgen tidlig, hvis der skulle være et problem. Så sørg for at tjekke projekterne i dag. Det er det vigtigste, okay? Skal ske. Og har du lavet kopier af de der handouts? Fru Jensen laver dem lige nu. Lad os se, hvad ellers? Tjekkede du whiteboardet? Ja, jeg gjorde. Samme tider har markørerne ikke nok blik i dem. Fik du en chance for at tjekke dem? Ikke endnu, men jeg vil sørge for at gøre det senere. Ja, vær så venlig at sørge for at gøre det i dag. Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand og en kvinde er ved at vælge et hotel. Hvilket hotel vælger de? Vi er nødt til at finde et hotel til næste måneds rejse. Okay, lad os tjekke det på nettet. Ocean Hotel er tæt på stranden. Der står her, at det er $120 per nat per person, og man får morgenbuffet med. Hvad med Pine Hotel? Det er $80 per nat. Jeg vil ikke spilde for mange penge på overnatninger. Men Pine Hotel er langt fra stranden og centrum, og der står, at man skal betale for internet. Hvad med Sunrise Hotel? Normalt der koster den $140 per nat, men de kører en kampagne lige nu, og vi kan overnatte for $90 per nat. Det ligger midt imellem stranden og centrum, plus der er gratis internet. Det lyder godt. Åh, vent. Der står her, at det kun gælder i næste uge. Det så jeg ikke. Så hvad med det her sted? Royal Hotel. Det ligger i midten af centrum, og det koster $100 per nat. Værelset ser ikke så pænt ud, men de har gratis internet. Godt, lad os booke den. Den er allerede fuldt booket. Øv, så synes jeg, den første var bedst. Er den fuld? Nej, det er den ikke. Supert. Hvilket hotel vælger de? En mand og en kvinde er ved at vælge et hotel. Hvilket hotel vælger de? Vi er nødt til at finde et hotel til næste måneds rejse. Okay, lad os tjekke det på nettet. Ocean Hotel er tæt på stranden. Der står her, at det er $120 per nat per person, og man får morgenbuffet med. Hvad med Pine Hotel? Det er $80 per nat. Jeg vil ikke spilde for mange penge på overnatninger. Men Pine Hotel er langt fra stranden og centrum, og der står, at man skal betale for internet. Hvad med Sunrise Hotel? Normalt der koster den $140 per nat, men de kører en kampagne lige nu, og vi kan overnatte for $90 per nat. Det ligger midt imellem stranden og centrum, plus der er gratis internet. Det lyder godt. Vent. Der står her, at det kun gælder i næste uge. Det så jeg ikke. Så hvad med det her sted? Royal Hotel. Det ligger i midten af centrum, og det koster $100 per nat. Værelset ser ikke så pænt ud, men de har gratis internet. Godt, lad os booke den. Den er allerede fuldt booket. Øv, så synes jeg, den første var bedst. Er den fuld? Nej, det er den ikke. Supert. En mand og en kvinde taler om layoutet på mødelokalet. Hvordan vil de arrangere bordene? Lad os arrangere bordene til morgendagens møde. Okay. Skal vi sætte alle bordene midt i rummet, således at alle sidder rundt om midten og kan se hinanden? Nej, der kommer til at være en gruppesession først, så lad os dele bordene i 4 sektioner. Og der skal være 4 mand i hver gruppe. Okay, og jeg kommer nogle notesblok og kuglepinde på hvert bord. Tak, og vi starter ud med en kort forklaring via projekter, før mødet går i gang, så vi har brug for en projekter her. Okay, og vi skal bruge en whiteboard, ikke? Er det okay, hvis jeg stiller whiteboarden ved siden af skærmen? Tja, hvad med at sætte whiteboardet modsat skærmen? Lad os sætte det i enden af rummet. Okay. Og husk at sætte alt tilbage på plads efter mødet. Sæt 2 bord sammen og stil dem i 4 rækker. Hvordan vil de arrangere bordene? En mand og en kvinde taler om layoutet på mødelokalet. Hvordan vil de arrangere bordene? Lad os arrangere bordene til morgendagens møde. Okay.
Skal vi sætte alle bordene midt i rummet, således at alle sidder rundt om midten og kan se hinanden? Nej, der kommer til at være en gruppesession først, så lad os dele bordene i 4 sektioner. Og der skal være 4 mand i hver gruppe. Okay, og jeg kommer nogle notesblok og kuglepinde på hvert bord. Tak, og vi starter ud med en kort forklaring via projekter, før mødet går i gang, så vi har brug for en projekter her. Okay, og vi skal bruge en whiteboard, ikke? Er det okay, hvis jeg stiller whiteboarden ved siden af skærmen? Tja, hvad med at sætte whiteboardet modsat skærmen? Lad os sætte det i enden af rummet. Ah, okay. Og husk at sætte alt tilbage på plads efter mødet. Sæt 2 borde sammen og stil dem i 4 rækker. En mand og en kvinde taler om kontorartikler. Hvad bestiller manden? Du er nødt til at tjekke bestanden af vores kontorartikler og bestille de ting, vi mangler en gang om måneden. Lad os tjekke det sammen denne gang med denne tjekliste. Tak. Lad os starte med papiret. Det ser ud til, at der kun er en kasse tilbage. Vi bruger masser af papir hver dag, så lad os bestille 2 kasser mere. Okay. Printeren er løbet tør for farveblik. Skal vi bestille det? Åh, det er ikke noget problem, fordi vi udskriver ikke dokumenter i farver. Åh, det gør I ikke. Okay. Det ser ud til, at nogle af whiteboardpindene er ved at løbe tør for blik. Ja, de skal udskiftes. Vi får en rabat, hvis vi bestiller et sæt med 5 tusser, så lad os gøre det. Okay. Åh, og kan du bestille en mus på samme tid? Min mus virker, som om den er langsom til at reagere. Tja, jeg tror, det er, fordi batteriet er ved at løbe tørt. Lad os tjekke batteribestanden og bestille dem, hvis vi ikke har mange tilbage. Selvfølgelig. Tja, vi har 3 batterier her. Du kan tage 2 til din mus, men køb en pakke med 6 batterier til at erstatte dem. Hvad bestiller manden? En mand og en kvinde taler om kontorartikler. Hvad bestiller manden? Du er nødt til at tjekke bestanden af vores kontorartikler og bestille de ting, vi mangler en gang om måneden. Lad os tjekke det sammen denne gang med denne tjekliste. Tak. Lad os starte med papiret. Det ser ud til, at der kun er en kasse tilbage. Vi bruger masser af papir hver dag, så lad os bestille 2 kasser mere. Okay. Printeren er løbet tør for farveblik. Skal vi bestille det? Åh, det er ikke noget problem, fordi vi udskriver ikke dokumenter i farver. Åh, det gør I ikke. Okay. Det ser ud til, at nogle af whiteboardpindene er ved at løbe tør for blik. Ja, de skal udskiftes. Vi får en rabat, hvis vi bestiller et sæt med 5 tusser, så lad os gøre det. Okay. Åh, og kan du bestille en mus på samme tid? Min mus virker, som om den er langsom til at reagere. Tja, jeg tror, det er, fordi batteriet er ved at løbe tørt. Lad os tjekke batteribestanden og bestille dem, hvis vi ikke har mange tilbage. Selvfølgelig. Tja, vi har 3 batterier her. Du kan tage 2 til din mus, men køb en pakke med 6 batterier til at erstatte dem. En kvinde spørger en mand i turistinformationen om, hvordan man kommer til lufthavnen. Hvor går hun hen næst? Undskyld mig, jeg vil gerne ud til lufthavnen. Vil du være så venlig at fortælle mig, hvordan jeg kommer derud? Selvfølgelig. Der er et par måder at komme derud på. Hvis du tager det om bus nummer 1, så tager det omkring 1,5 time ud til lufthavnen. Men det er den billigste måde. Hvis du tager det om bus nummer 2, så tager det omkring 50 minutter, fordi den er direkte. Men der er kun 1 i timen. Den er en smule dyrere. Okay, forstået. Hvad med taxier? Ja, der er en taxaholdeplads foran turistkontoret, og det tager omkring 1,5 time. Men det kommer til at blive meget dyrere end busserne, fordi de tager det om motortrafikvejen, og de opkræver ekstra for stor bagage. Åh, det forventede jeg ikke. Det er for dyrt for mig. Forresten, har du købt noget ved shoppingpladsen under opholdet? De tilbyder gratis shuttle service fra pladsen til lufthavnen for kunder, der har foretaget et køb. Wow, det vidste jeg ikke. Det har jeg ikke endnu, men jeg vil købe souvenirs alligevel. Så kan du bruge den. Hvor går hun hen næst? En kvinde spørger en mand i turistinformationen om, hvordan man kommer til lufthavnen. Hvor går hun hen næst? Undskyld mig, jeg vil gerne ud til lufthavnen. Vil du være så venlig at fortælle mig, hvordan jeg kommer derud? Selvfølgelig. Der er et par måder at komme derud på. Hvis du tager det om bus nummer 1, så tager det omkring 1,5 time ud til lufthavnen. Men det er den billigste måde. Hvis du tager det om bus nummer 2, så tager det omkring 50 minutter, fordi den er direkte. Men der er kun 1 i timen.
Den er en smule dyrere. Okay, forstået. Hvad med taxier? Ja, der er en taxaholdeplads foran turistkontoret, og det tager omkring en halv time. Men det kommer til at blive meget dyrere end busserne, fordi de tager den motortrafikvejen, og de opkræver ekstra for stor bagage. Åh, det forventede jeg ikke. Det er for dyrt for mig. Forresten, har du købt noget ved shoppingpladsen under opholdet? De tilbyder gratis shuttle service fra pladsen til lufthavnen for kunder, der har foretaget et køb. Wow, det vidste jeg ikke. Det har jeg ikke endnu, men jeg vil købe souvenirs alligevel. Så kan du bruge den. En kvinde og en leverandør taler over telefonen. Hvad kommer kvinden til at modtage først? Jeg har brug for dig til at lave og levere nogle flere trøjer i tide til udsalget i næste måned. Okay, hvad har du brug for? Vi har brug for 1000 enheder af røde trøjer i small og 400 enheder af røde trøjer i medium. Og vi har også brug for 600 enheder grønne trøjer i small og 200 enheder grønne trøjer i medium ved udgangen af denne måned. Røde og grønne trøjer. Faktisk så er vi ved at løbe tør for grønt garn, og vi er nødt til at få det fra en anden leverandør. Vi vil lave de røde trøjer først. Nej. Vi er nødt til at levere de røde og de grønne trøjer sammen. Venligst lav så mange grønne trøjer som muligt. Okay. Jeg tror, vi kan lave 200 enheder af grønne trøjer. Hvilken størrelse har du brug for først? Vi har brug for de små først. Jeg er ked af den korte varsel, men vi har virkelig brug for din hjælp. Okay, vi vil gøre vores bedste. Vi vil levere de grønne trøjer, vi kan, sammen med alle de røde trøjer. Hvad kommer kvinden til at modtage først? En kvinde og en leverandør taler over telefonen. Hvad kommer kvinden til at modtage først? Jeg har brug for dig til at lave og levere nogle flere trøjer i tide til udsalget i næste måned. Okay, hvad har du brug for? Vi har brug for 1000 enheder af røde trøjer i small og 400 enheder af røde trøjer i medium. Og vi har også brug for 600 enheder grønne trøjer i small og 200 enheder grønne trøjer i medium ved udgangen af denne måned. Røde og grønne trøjer. Faktisk så er vi ved at løbe tør for grønt garn, og vi er nødt til at få det fra en anden leverandør. Vi vil lave de røde trøjer først. Nej. Vi er nødt til at levere de røde og de grønne trøjer sammen. Venligst lav så mange grønne trøjer som muligt. Okay. Jeg tror, vi kan lave 200 enheder af grønne trøjer. Hvilken størrelse har du brug for først? Vi har brug for de små først. Jeg er ked af den korte varsel, men vi har virkelig brug for din hjælp. Okay. Vi vil gøre vores bedste. Vi vil levere de grønne trøjer, vi kan, sammen med alle de røde trøjer. En kvinde spørger til udlånssystemet af materiale på biblioteket. Hvor mange materialer låner de ud ad gangen? Undskyld mig, kan du vise mig, hvordan man låner bøger? Er det første gang, du bruger dette bibliotek? Ja. Nå, så vil jeg lige forklare reglerne for dig. På dette bibliotek kan du låne op til 6 bøger og 5 CD'er eller DVD'er per person. Dog kan du låne op til 10 ting i alt. Lånetiden er 2 uger, og hvis du gerne vil forlænge perioden, bedes du gøre det, før den udløber. Kan jeg låne tidsskrifter og aviser? Du kan ikke låne aviserne, men tidsskrifterne er til udlån, bortset fra det seneste nummer. Kan jeg returnere dem via post? Vi kan ikke acceptere dem tilbage med posten. Kom venligst til biblioteket for at returnere dem. Efter lukketid kan du lægge dem i afleveringsboksen ved siden af indgangen. Men lad være med at bruge afleveringsboksen, hvis dine materialer er forsinkede. Forstået. Mange tak. Hvor mange materialer låner de ud ad gangen? En kvinde spørger til udlånssystemet af materiale på biblioteket. Hvor mange materialer låner de ud ad gangen? Undskyld mig, kan du vise mig, hvordan man låner bøger? Er det første gang, du bruger dette bibliotek? Ja. Nå, så vil jeg lige forklare reglerne for dig. På dette bibliotek kan du låne op til 6 bøger og 5 CD'er eller DVD'er per person. Dog kan du låne op til 10 ting i alt. Lånetiden er 2 uger, og hvis du gerne vil forlænge perioden, bedes du gøre det, før den udløber. Kan jeg låne tidsskrifter og aviser? Du kan ikke låne aviserne, men tidsskrifterne er til udlån, bortset fra det seneste nummer. Kan jeg returnere dem via post? Vi kan ikke acceptere dem tilbage med posten. Kom venligst til biblioteket for at returnere dem. Efter lukketid kan du lægge dem i afleveringsboksen ved siden af indgangen. Men lad være med at bruge afleveringsboksen, hvis dine materialer er forsinkede. Forstået. Mange tak.
En mand er ved at vælge sin rejseforsikringspolice. Hvilken police tilmelder han sig? Hvilken slags rejse er det denne gang? Hovedformålet er at dykke. Da jeg har tænkt mig at bringe mit eget udstyr, er jeg bekymret for at få det stjålet, mens jeg rejser. Forstået. Indbrudsforsikring er inkluderet i alle policer, vi har. Men da udstyr til dykning er en særlig form for bagage, så er det kun police A, der kan dække det. Eller du kan tilføje en særlig aftale med hensyn til dykkerudstyret til en af de andre policer. Police A er den dyreste, ikke? Hvad er forskellen på police B og C? Ok. For eksempel, hvis du tilfældigvis kommer til at blive indlagt på et hospital i udlandet, så omfatter police B flybilletter til din familie, så de kan besøge dig. Police C gør ikke. Jeg forstår. Hvis jeg tilføjer den særlige kontrakt til dykkerudstyret til police B eller C, ville det være dyrere end police A? B bliver lidt dyrere, hvorimod C bliver lidt billigere. Okay. Forresten, er der nogen police, der er billigere end C? Ja, vi har police D, men denne dækker ikke indkvarteringsomkostning i tilfælde af, at dit fly bliver forsinket eller aflyses, så vi anbefaler ikke denne police. Forstået. Jeg er enig med, at jeg har brug for den dækning, men jeg tror ikke, jeg har brug for dækning af flybilletter til min familie, så jeg tager den police plus den særlige kontrakt. Hvilken police tilmelder han sig? En mand er ved at vælge sin rejseforsikringspolice. Hvilken police tilmelder han sig? Hvilken slags rejse er det denne gang? Hovedformålet er at dykke. Da jeg har tænkt mig at bringe mit eget udstyr, er jeg bekymret for at få det stjålet, mens jeg rejser. Forstået. Indbrudsforsikring er inkluderet i alle policer, vi har. Men da udstyr til dykning er en særlig form for bagage, så er det kun police A, der kan dække det. Eller du kan tilføje en særlig aftale med hensyn til dykkerudstyret til en af de andre policer. Police A er den dyreste, ikke? Hvad er forskellen på police B og C? Ok. For eksempel, hvis du tilfældigvis kommer til at blive indlagt på et hospital i udlandet, så omfatter police B flybilletter til din familie, så de kan besøge dig. Police C gør ikke. Jeg forstår. Hvis jeg tilføjer den særlige kontrakt til dykkerudstyret til police B eller C, ville det være dyrere end police A? B bliver lidt dyrere, hvorimod C bliver lidt billigere. Okay. Forresten, er der nogen police, der er billigere end C? Ja, vi har police D, men denne dækker ikke indkvarteringsomkostning i tilfælde af, at dit fly bliver forsinket eller aflyses, så vi anbefaler ikke denne police. Forstået. Jeg er enig med, at jeg har brug for den dækning, men jeg tror ikke, jeg har brug for dækning af flybilletter til min familie. Så jeg tager den police plus den særlige kontrakt. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde aflægger rapport til sin chef angående resultaterne af et spørgeskema. Hvilken graf repræsenterer de ansatte fra filial B? Vi bad 200 ansatte om at besvare et spørgeskema med hensyn til deres fitnessvaner i sidste uge. Spørgsmålet gik på, hvor mange timer de motionerede i løbet af ugen, og her er resultatet. Talte du resultaterne fra filial A og B op hver for sig? Ja, og der var 4 valgmuligheder. Mindre end en time, cirka 1-2 timer, cirka 3-5 timer og 6 timer eller mere. Hos begge filialer, der svarede de fleste cirka 1-2 timer. Det ser ud som om, at de træner en gang om ugen. Ja, det andet største antal svar var cirka 3-5 timer hos filial A, men mindre end en time for filial B. Ikke engang 10% af medarbejderne ved filial B motionerer mere end 6 timer. Det er korrekt, så jeg tænkte på at holde en sportsbegivenhed, som alle frit kan deltage i. Det er en god idé. Det giver medarbejderne god chance for at kommunikere med hinanden også. Jeg overlader det til dig. Okay, jeg vil gøre mit bedste. Hvilken graf repræsenterer de ansatte fra filial B? En kvinde aflægger rapport til sin chef angående resultaterne af et spørgeskema.
Hvilken graf repræsenterer de ansatte fra filial B? Vi bad 200 ansatte om at besvare et spørgeskema med hensyn til deres fitnessvaner i sidste uge. Spørgsmålet gik på, hvor mange timer de motionerede i løbet af ugen, og her er resultatet. Talte du resultaterne fra filial A og B op hver for sig? Ja, og der var 4 valgmuligheder. Mindre end en time, cirka 1-2 timer, cirka 3-5 timer og 6 timer eller mere. Hos begge filialer, der svarede de fleste cirka 1-2 timer. Det ser ud som om, at de træner en gang om ugen. Ja, det andet største antal svar var cirka 3-5 timer hos filial A, men mindre end en time for filial B. Ikke engang 10% af medarbejderne ved filial B motionerer mere end 6 timer. Det er korrekt, så jeg tænkte på at holde en sportsbegivenhed, som alle frit kan deltage i. Det er en god idé. Det giver medarbejderne god chance for at kommunikere med hinanden også. Jeg overlader det til dig. Okay, jeg vil gøre mit bedste. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mandlig studerende og en kvindelig studerende taler om frivillige aktiviteter. Hvilke aktiviteter vil de deltage i? Jeg hørte, at vi skal deltage i en frivillig aktivitet og skrive en rapport om det i dette fag. Vi kan vælge hvilken som helst aktivitet, som vi er interesseret i, ikke? Hvad vil du lave? Jeg har ikke besluttet mig endnu. Jeg er interesseret i velfærd, og jeg vil også gerne interagere med andre. Har du valgt en? Ikke endnu. Jeg er interesseret i miljøspørgsmål, så jeg leder efter en aktivitet, der har med naturen at gøre, såsom en naturbevaringsgruppe. Såsom at samle skrald op? Tja, det er også okay. Men jeg foretrækker gruppeaktiviteter mere end enmandsprojekter. Helst en, hvor jeg kan få noget ledelseserfaring. Ah, jeg kender nogen, der arbejder for en gruppe, der planter træer med børn. Er du interesseret? Ja, det lyder perfekt. Det giver også god mulighed for at interagere med børn. Vil du gøre det sammen med mig? Måske, men jeg vil helst prøve noget relateret til velfærd, hvis muligt. Jeg vil gerne hjælpe ældre og handicappede. Åh, min mor hjælper ældre naboer med deres personlige pleje. Har du lyst til at hjælpe? Ja, det vil jeg gerne. Hvilke aktiviteter vil de deltage i? En mandlig studerende og en kvindelig studerende taler om frivillige aktiviteter. Hvilke aktiviteter vil de deltage i? Jeg hørte, at vi skal deltage i en frivillig aktivitet og skrive en rapport om det i dette fag. Vi kan vælge hvilken som helst aktivitet, som vi er interesseret i, ikke? Hvad vil du lave? Jeg har ikke besluttet mig endnu. Jeg er interesseret i velfærd, og jeg vil også gerne interagere med andre. Har du valgt en? Ikke endnu. Jeg er interesseret i miljøspørgsmål, så jeg leder efter en aktivitet, der har med naturen at gøre, såsom en naturbevaringsgruppe. Såsom at samle skrald op? Tja, det er også okay. Men jeg foretrækker gruppeaktiviteter mere end enmandsprojekter. Helst en, hvor jeg kan få noget ledelseserfaring. Ah, jeg kender nogen, der arbejder for en gruppe, der planter træer med børn. Er du interesseret? Ja, det lyder perfekt. Det giver også god mulighed for at interagere med børn. Vil du gøre det sammen med mig? Måske, men jeg vil helst prøve noget relateret til velfærd, hvis muligt. Jeg vil gerne hjælpe ældre og handicappede. Åh, min mor hjælper ældre naboer med deres personlige pleje. Har du lyst til at hjælpe? Ja, det vil jeg gerne. En supermarkedleder taler med hans medarbejdere. Hvordan vil de arrangere brødet? Vores nye ostebrød sælger ikke særlig godt, gør de? Nej, måske fordi de var på den øverste hylde. Ja, måske er det for højt for de gamle. De kan nok ikke engang se dem. Så hvad med at sætte dem på den midterste hylde? God idé. Så er det det første, man ser, når man kommer ind i butikken. Hvorfor kommer vi ikke rødt stof på hylden for at fremhæve, at det er vores nye brød? Okay, så bliver vi nødt til at flytte croissanterne til en anden hylde. Øverst eller nederst? Jeg synes, vi skal komme den mest populære vare på den øverste hylde. De vil stadig sælge godt, selvom det ikke er let at få øje på dem. Det må så være franskbrødet. Hvad med at placere dem i en kurv for at få dem til at skille sig ud? God idé, lad os gøre det.
så croissanter skal være i bunden. Gider du prøve at placere det? Hvordan er det? Det ser godt ud. Lad os se, om det har en effekt på salget i næste uge. Hvordan vil de arrangere brødet? En supermarkedleder taler med hans medarbejdere. Hvordan vil de arrangere brødet? Vores nye ostebrød sælger ikke særlig godt, gør de? Nej, måske fordi de var på den øverste hylde. Ja, måske er det for højt for de gamle. De kan nok ikke engang se dem. Så hvad med at sætte dem på den midterste hylde? God idé. Så er det det første, man ser, når man kommer ind i butikken. Hvorfor kommer vi ikke rødt stof på hylden for at fremhæve, at det er vores nye brød? Okay, så bliver vi nødt til at flytte croissanterne til en anden hylde. Øverst eller nederst? Jeg synes, vi skal komme den mest populære vare på den øverste hylde. De vil stadig sælge godt, selvom det ikke er let at få øje på dem. Det må så være franskbrødet. Hvad med at placere dem i en kurv for at få dem til at skille sig ud? God idé, lad os gøre det. Så croissanter skal være i bunden. Gider du prøve at placere det? Hvordan er det? Det ser godt ud. Lad os se, om det har en effekt på salget i næste uge. En mand og en kvinde snakker om banker. Hvilken bank vælger kvinden? Jeg overvejer at åbne en ny bankkonto, fordi jeg skal starte på et deltidsjob. Hvilken bank synes du er god? Ja, det kommer an på, hvad du leder efter. For eksempel både bank A og bank B har mange filialer og pengeautomater, så det er måske mere bekvemt at udføre pengetransaktioner. Men bank A tager penge, hver gang jeg bruger deres pengeautomater. Bank B lader mig bruge deres pengeautomater gratis i dagstimerne på hverdage. Ja vel. Med hensyn til pengeautomatiske gebyrer, så er bank C altid gratis, selvom de ikke har så mange pengeautomater. Jeg forstår, men jeg er ikke så glad for det faktum, at de ikke har så mange pengeautomater. Forresten så er bank D den bedste, når det kommer til højeste rentesatser. Er de? Men jeg har tænkt mig kun at bruge denne bankkonto til de penge, jeg tjener fra mit deltidsjob. Jeg har ingen plan om at sætte en masse penge ind på den. Så bør du vælge den med en masse pengeautomater og lave gebyrer. Okay, tak for dit råd. Hvilken bank vælger kvinden? En mand og en kvinde snakker om banker. Hvilken bank vælger kvinden? Jeg overvejer at åbne en ny bankkonto, fordi jeg skal starte på et deltidsjob. Hvilken bank synes du er god? Ja, det kommer an på, hvad du leder efter. For eksempel både bank A og bank B har mange filialer og pengeautomater, så det er måske mere bekvemt at udføre pengetransaktioner. Men bank A tager penge, hver gang jeg bruger deres pengeautomater. Bank B lader mig bruge deres pengeautomater gratis i dagstimerne på hverdage. Ja vel. Med hensyn til pengeautomatiske gebyrer, så er bank C altid gratis, selvom de ikke har så mange pengeautomater. Jeg forstår, men jeg er ikke så glad for det faktum, at de ikke har så mange pengeautomater. Forresten så er bank D den bedste, når det kommer til højeste rentesatser. Er de? Men jeg har tænkt mig kun at bruge denne bankkonto til de penge, jeg tjener fra mit deltidsjob. Jeg har ingen plan om at sætte en masse penge ind på den. Så bør du vælge den med en masse pengeautomater og lave gebyrer. Okay, tak for dit råd. En mand og en kvinde er ved at planlægge deres sightseeing-rute. I hvilken rækkefølge vil de gå rundt i byen? Hvilken rute skal vi tage i morgen? Jeg vil gerne se museet, slottet og observatoriet. Jeg vil gerne købe nogle souvenirer på vejen også. Museet er åben fra 8 til 18, slottet er åben fra 9 til 16. Så lader observatoriet til at være åben fra 9 om morgenen til 9 om aftenen. Slottet har en særlig rundvisning 2 gange om dagen, der starter ved middagstid og klokken 2. Jeg vil med på en af dem. Jeg tror, du er nødt til at booke rundturen på forhånd. Kan du tjekke det på internet? Ja, og den, der starter ved middag, er allerede booket. Vil det være okay at booke den, der starter klokken 2? Ja da. Vi kan tage med på den efter frokost. Så hvor skal vi tage hen først? Museet eller observatoriet? Jeg vil rigtig gerne se udsigten om aftenen. Hvad hvis vi bliver på slottet indtil klokken 4, og derefter tager til observatoriet efter mørkets frembrud? God idé. Ok, lad os spise frokost på restauranten inde i museet. Så kan vi købe souvenirs, inden slotsrundturen starter. Ja, det lyder som en perfekt plan. I hvilken rækkefølge vil de gå rundt i byen? En mand og en kvinde er ved at planlægge deres sightseeing-rute. I hvilken rækkefølge vil de gå rundt i byen? Hvilken rute skal vi tage i morgen? Jeg vil gerne se museet, slottet og observatoriet. Jeg vil gerne købe nogle souvenirer på vejen også. Museet er åben fra 8 til 18, slottet er åben fra 9 til 16. Så lader observatoriet til at være åben fra 9 om morgenen til 9 om aftenen. Slottet har en særlig rundvisning 2 gange om dagen, der starter ved middagstid og klokken 2.
Jeg vil med på en af dem. Jeg tror, du er nødt til at booke rundturen på forhånd. Kan du tjekke det på internet? Ja, og den, der starter ved middag, er allerede booket. Vil det være okay at booke den, der starter klokken 2? Ja da. Vi kan tage med på den efter frokost. Så hvor skal vi tage hen først? Museet eller observatoriet? Jeg vil rigtig gerne se udsigten om aftenen. Hvad hvis vi bliver på slottet indtil klokken 4, og derefter tager til observatoriet efter mørkets frembrud? God idé. Ok, lad os spise frokost på restauranten inde i museet. Så kan vi købe souvenirs, inden slotsrundturen starter. Ja, det lyder som en perfekt plan. En kvinde, der arbejder for designdivisionen, snakker med sin kollega fra forskning og udviklingsholdet. Vælg de korrekte emballagedesign. Vi vil gerne have dig til at designe emballagen til vores nye chokoladeprodukter. Vi har planer om at holde en dobbeltproduktlancering. Den ene er en sød chokolade, der indeholder 30% kakao. Den anden er en bittersød en med 80% kakao. Javel. Så vil vi have teksterne 30% og 80% til at skille sig ud? Ja, måske kan vi have dem midt på emballagen eller bruge forskellige farver. Okay. Til den søde chokolade, hvad med at bruge en rød boks med sorte bogstaver, der siger 30%? Og til den bittersøde, der kan vi bruge en sort boks med røde bogstaver, der siger 80%. Ja. Eller hvad med at bruge gyldne bogstaver til begge? Jeg synes, at det vil fremvise det luksuriøse image bedre. God idé. Jeg synes, vi skal indramme bogstaverne med hvidt for at gøre dem mere tydelige. Med hensyn til layout-designet vil det være okay at skrive kakao i det øverste venstre hjørne, et billede af chokoladen i midten og kakaoprocent i det nederste højre hjørne. Ja, og brug venlig større skrifttype til procentsatsen. Jeg vil også gerne have, at det skal være skrevet med en anden typografi end produktnavnet, og sørg for at gøre den fed. Forstået. Vi sender dig en e-mail, når emballagerne er klar. Hvornår har du brug for dem? Hvis muligt. Kan du lave dem til slutningen af denne uge? Slutningen af denne uge? Okay, vi vil gøre vores bedste. Vælg de korrekte emballagedesign. En kvinde, der arbejder for designdivisionen, snakker med sin kollega fra forskning og udviklingsholdet. Vælg de korrekte emballagedesign. Vi vil gerne have dig til at designe emballagen til vores nye chokoladeprodukter. Vi har planer om at holde en dobbeltproduktlancering. Den ene er en sød chokolade, der indeholder 30% kakao. Den anden er en bittersød en med 80% kakao. Javel. Så vil vi have teksterne 30% og 80% til at skille sig ud? Ja, måske kan vi have dem midt på emballagen eller bruge forskellige farver. Okay. Til den søde chokolade, hvad med at bruge en rød boks med sorte bogstaver, der siger 30%? Og til den bittersøde, der kan vi bruge en sort boks med røde bogstaver, der siger 80%. Ja. Eller hvad med at bruge gyldne bogstaver til begge? Jeg synes, at det vil fremvise det luksuriøse image bedre. God idé. Jeg synes, vi skal indramme bogstaverne med hvidt for at gøre dem mere tydelige. Med hensyn til layout-designet vil det være okay at skrive kakao i det øverste venstre hjørne, et billede af chokoladen i midten og kakaoprocent i det nederste højre hjørne. Ja, og brug venlig større skrifttype til procentsatsen. Jeg vil også gerne have, at det skal være skrevet med en anden typografi end produktnavnet, og sørg for at gøre den fed. Forstået. Vi sender dig en e-mail, når emballagerne er klar. Hvornår har du brug for dem? Hvis muligt. Kan du lave dem til slutningen af denne uge? Slutningen af denne uge? Okay, vi vil gøre vores bedste. Cafépersonalet snakker om deres salg. Vælg grafen, de kigger på. Vi havde gode salg fra december til februar. Ja, særudgaverne fungerede meget godt. Men jeg er ked af, at det nye produkt, der blev lanceret i marts, ikke solgte godt og endte med at trække salget ned for den pågældende måned. Vi havde langsomme salg i oktober og marts. Generelt var vores salg støt stigende, men oktobersalget var det værste månedlige salg i andet halvår. Ser du, en konkurrent åbnede deres café i kvarteret i oktober, og de lukkede vores kunder væk i begyndelsen. Jeg er lettet over at se, at vores kunder er ved at komme tilbage. Ja, vores kundedata viser, hvis man kigger på køn og alder, at mere end halvdelen af vores kunder er kvinder i 20'erne og 30'erne. Det betyder, at vi bliver nødt til at komme på nogle nye kampagneidéer, så jeg bliver ved med at få de kunder til at komme. Udover vores faste kaffeprodukter, så kan vi forsøge at tilbyde et større udvalg af tilbehør. Ja. Men omkring 20% af vores kunder er mænd i 20'erne og 30'erne, så vi er nødt til at tænke på ydelser, der appellerer til dem også. Javel, for eksempel kan en gratis wifi-service være godt til forretningsfolk. Jeg forstår. Lad os tænke over det. Vælg grafen, de kigger på. Cafépersonalet snakker om deres salg. Vælg grafen, de kigger på. Vi havde gode salg fra december til februar. Ja, særudgaverne fungerede meget godt,
men jeg er ked af, at det nye produkt, der blev lanceret i marts, ikke solgte godt og endte med at trække salget ned for den pågældende måned. Vi havde langsomme salg i oktober og marts. Generelt var vores salg støt stigende, men oktobersalget var det værste månedlige salg i andet halvår. Ser du, en konkurrent åbnede deres café i kvarteret i oktober, og de lukkede vores kunder væk i begyndelsen. Jeg er lettet over at se, at vores kunder er ved at komme tilbage. Ja, vores kundedata viser, hvis man kigger på køn og alder, at mere end halvdelen af vores kunder er kvinder i 20'erne og 30'erne. Det betyder, at vi bliver nødt til at komme på nogle nye kampagneidéer, så jeg bliver ved med at få de kunder til at komme. Udover vores faste kaffeprodukter, så kan vi forsøge at tilbyde et større udvalg af tilbehør. Ja, men omkring 20% af vores kunder er mænd i 20'erne og 30'erne, så vi er nødt til at tænke på ydelser, der appellerer til dem også. Javel, for eksempel kan en gratis wifi-service være godt til forretningsfolk. Jeg forstår. Lad os tænke over det. En mand er ved at klage over produkter, han har købt online. Hvad vil han bytte? Ja, det er kundeservice. Undskyld mig. Jeg har lige fået min indkøb leveret, men det er ikke, hvad jeg bestilte. Det beklager vi. Hvad er det præcis, der er galt? Jeg bestilte en jakke med 3 knapper, men den, jeg har fået, har kun 2. Javel, det må være en forkert model. Vi er frygtelig kede af det. Vi bytter den med det samme, så vil du venligst returnere den til os med fragtopkrævning ved levering? Ja, og denne trøje ser anderledes ud, end den, jeg så på jeres hjemmeside. Det er ikke, hvad jeg havde forventet, så jeg vil også returnere den. Hvad er anderledes? Jeg troede, det var en t-shirt uden krave, men det viste sig at være en poloskjorte med krave. Jeg forstår. Har du allerede klippet mærket af? Ja, jeg har. Men det er virkelig ikke, hvad det ser ud som på billedet. Kan jeg stadig returnere den? Her, vi har denne trøje både med og uden krav. Vores data viser, at du har valgt den med. Virkelig? Så må jeg have klikket på den forkerte vare. Vi kan bytte et produkt, så længe mærket sidder fast, men det vil være vanskeligt at gøre det, hvis det allerede er klippet af. Jeg forstår. Vil du så bare være venlig at bytte jakken? Selvfølgelig. Vi beklager endnu en gang for ulejligheden. Hvad vil han bytte? En mand er ved at klage over produkter, han har købt online. Hvad vil han bytte? Ja, det er kundeservice. Undskyld mig. Jeg har lige fået min indkøb leveret, men det er ikke, hvad jeg bestilte. Det beklager vi. Hvad er det præcis, der er galt? Jeg bestilte en jakke med 3 knapper, men den, jeg har fået, har kun 2. Javel, det må være en forkert model. Vi er frygtelig kede af det. Vi bytter den med det samme, så vil du venligst returnere den til os med fragtopkrævning ved levering? Ja. Og denne trøje ser anderledes ud, end den, jeg så på jeres hjemmeside. Det er ikke, hvad jeg havde forventet, så jeg vil også returnere den. Hvad er anderledes? Jeg troede, det var en t-shirt uden krave, men det viste sig at være en poloskjorte med krave. Jeg forstår. Har du allerede klippet mærket af? Ja, jeg har. Men det er virkelig ikke, hvad det ser ud som på billedet. Kan jeg stadig returnere den? Her, vi har denne trøje både med og uden krave. Vores data viser, at du har valgt den med. Virkelig? Så må jeg have klikket på den forkerte vare. Vi kan bytte et produkt, så længe mærket sidder fast, men det vil være vanskeligt at gøre det, hvis det allerede er klippet af. Jeg forstår. Vil du så bare være venlig at bytte jakken? Selvfølgelig. Vi beklager endnu en gang for ulejligheden. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.